Til alle derude, stream starter og ikke slutter jo ikke, og der stod stream ending, men det var en fejl åbenbart.
Jeg vidste det, hvis jeg tror, jeg har sagt det. Og Det er derfor, vi der starter nu, så du bare, du ved, det gør det der. jeg ved det godt, vi skal starte med Arena direkte. Men bare så du ved det, hvis vi ikke kan komme højere end Division 6, så er det fordi, at alle de sweats er i gang med at prøve at komme op længere op. Det er derfor. Det var shit, jeg vidste sådan, hvem som der spiller. Ja, bare lad dem komme op. Det er fordi, de er alle de der dumme. De er ligesom Max. De kan ikke styre sig selv. De bliver styret af fucking andre mennesker. Okay, det er ikke så meget placement, det er mere, ja. Hvad til at sige? Ikke. Men de er også meget aggressive mennesker, meget dumme mennesker. Ja. Og de er bevisen. Okay, den loader. Logging in. Waiting in queue for 7 minutes and 40 seconds. Ude igen. Det er glitch. Er du sikker? Ja, 100. Og du... 100. Nå, jeg Vi kan tror... stå der i en halv time. Stå på mig. Stå på mig. Okay. Stå på mig. Seks minutter endnu. Venter du, eller? Hvad? Venter du på queuen, eller går du tilbage? Jeg joker med dig, jeg er kommet ud af den. Nå, fordi hvis du venter, så har jeg bare været på... Så har jeg bare ventet kvæl. FBI's worst nightmare finally caught. As technology and computers revolutionized themselves at the turn of the 21st century, so did black hat-wearing hackers. No hacker of this era has a tale more enthralling, more topsy-turvy, and more morally divisive than that of Ukrainian tech whiz Maxim Popov. After voluntarily turning himself over to the authorities and picturing a free life in America as a security expert, the FBI blindsided him. Then, following years of collaboration, jail time, and FBI success stories, Maxim threw a curveball of his own, taking an innocent agent down in the process. His targets bled millions, and his schemes were so widespread and intricate that even the top detectives remained fooled. Turns out that this mole was never really a mole. As a youngster growing up in the Ukrainian city of Zhytomyr, 2 hours west of Kiev, it didn't take long before Maxim Lad os prøve at undgå, at stream bliver copyright striket. technical basics by using the school computers. While Americans were learning on the IBM XT, Maxim was developing his skills on a Kiev-based company clone called the Poisk One. He was obsessed with cyberpunk fiction and rewatched the Jeg er på 1995 loading screen movie på tredje gang nu. Men som man siger, tredje gang er jo lykkens gang. 5 minutter 40 står der nu. Så var du ude hele tiden, og så kommer det igennem. If you say so. Hvis jeg stod i en halv time, og så de der, så sagde folk streamer, så er det noget streamer. Det er meget lyse farver, man kan se på thumbnailen. Ja, det er det. Yeah, she's only had how many accidents? 9.5 weeks old. She's only had Men det var chapter 2 også, da vi startede. Lige om lidt, vi kan bare se hvide farver. Den ene er bare lysere end den anden. Chapter 100. You didn't grill it yet, no. You're just baking. Okay, leave it. Yeah, no. I think Fandme en drage. we'll peek on it as it goes. Yeah. Nå, mor, jeg har hørt om, at der skal være tornadoer. Please help me. Ja, det er jeg tørt om. You got the nails. Interessant. Alright, man. You guys really want to. So let's move some of the stuff.
Yeah, we haven't even touched chicken. Are we still doing chicken? And this one. So Mason's like a lot more concerned about. Salmonella or Jenkins? What are you eating, bro? What are you doing down there? Maybe get some. That's fine. Kaya eats her food. She's so small, it takes forever. One. Okay. We're good. Jeg har queue time 4 minutter, mor. Guys, in cooking it, do you think we should just do butter in the cast iron with some fresh herbs? Okay, so for the garlic, I learned this on TikTok because we learn all of our cooking tricks on TikTok. Mason, this is what you do. We honestly might need a thicker knife, but you just like smack down on it like that, and then you just easily peel all the skin. And his off. schemes were so widespread and intricate that even the top detectives remained fooled. Turns out that this mole looks was never insane. really a mole. It smells. As a youngster growing up in the Ukrainian city of One in the Zhytomyr, 2 chat. hours west of Kiev, it didn't take long before Maxim Popov was finding his feet in the computer world. He'd mastered the technical basics by using the school computers. While Americans were learning on the IBM XT, Maxim was developing his skills on a Kiev-based company clone called the Poisk One. He was obsessed with cyberpunk fiction and rewatched the 1995 movie Hackers with Angelina Jolie more times than he could count. Through his teenage years, Maxim's mantra became obvious. He was going to be a computer hacker, and he was planning to make a lot of money while doing so. It wasn't until Maxim's father bought him his very own PC as a 15-year-old that he could put his... Eller det er det, jeg tror, det handler om. Jeg tror, det handler om en hacker, der endelig er blevet cuttet efter lang tid. Det er gæt. Fascination and vision into practice. Legitimate tech jobs were few and far Altså, hvor between, lang tid while tuner computer-savvy young programmers were aplenty. This imbalance led to hordes of young hackers, with Maxim Popov at the core. While not the most technically talented hacker out there by any means, Maxim combined the skills he did master with a social edge. He had an insatiable talent for manipulating people. His first target? Stolen credit card numbers. He would call up American cell phone and computer retailers, put on a near-perfect accent, and then direct the companies to cash out the accounts directly to him. This worked like a charm for a while. However, retailers eventually saw a pattern emerge with Eastern European shipping addresses, so the opportunities dried up. From there, it was a transition into the extortion game. Working with a crew, Maxim would break into well-known American-based companies' digital framework, This building is sick. steal their data, and then approach them with an offering. Credit card data from 38,000 customers of eMoney, a former electronic payment provider, now sat in Maxim's pocket. Then another 16,000 dossiers of personal information were ransacked from Western Union. With this data at his disposal, Maxim contacted the companies and offered to put a stop to the intrusions and destroy the stolen information on one condition. They hire him as their security consultant, which typically came with fees of anywhere between $50,000 and $500,000 American dollars. eMoney didn't just sit back and allow themselves to be taken advantage of. They were secretly in contact with the FBI while the whole ordeal was going down, and were stringing Maxim along as the authorities added to their pile of investigative material. Meanwhile, tensions in Zhytomyr were rising, as was the threat of violence. So Maxim formed a bold idea: to move to America, turn himself in to the FBI voluntarily, take a slap on the wrist as punishment, and work in tandem with the authorities as a computer security expert, rather than work against them. Then he could transition into his own internet startup company and bring in the big bucks. He'd been in contact with the American authorities up to this point, and they were on board, coming across as friendly and cooperative. He did get on the plane to the US, and he did intend to work with the FBI, but they had other ideas. As soon as he set foot on American soil, it was clear that the arrangement had been altered, and there was nothing that Maxim, an admitted criminal, could do. The FBI threw Maxim into a small isolation room. They presented a choice. Option A: Maxim could become an FBI informant, working around the clock to lure his former criminal partners into a sticky FBI trap. Or option B: Maxim could go to jail. Without much wiggle room, he cooperated with the FBI over the next 24 hours in a test environment. They instructed him to talk to his friends in Russian online chat rooms while the FBI monitored every message.
However, Max was only pretending to cooperate. In reality, he was interweaving Russian colloquialisms into his messages to warn his associates that he was now an American government mole. 3 months later, the translations made their way onto the desks of the FBI agents, who quickly realized that they, this time, had been played for fools. Max Men det var lang tid at tune nu. Der står drifting nede i venstre hjørne. Ja, jeg kommer sikkert det nu. Det er det, der står med mig. Jeg ved ikke, om jeg har mistet noget, fordi jeg sad og så ved den der video. Connecting. Ja, Og skærmen er helt hvid. Ja, det er det, der står for mig, du er inde. 100. Er der ikke trailer eller noget? Ja, du er inde, der står. En ny dag, 60. Du er inde i fort. Jeg kan vejte alt. Jeg er ikke inde i fort. Nu er jeg er på en strand nu. Ja, det er det, du ser derfor. A for at begynde næste chapter. Hvad hvis jeg klikker det modsatte af E, Q? Kommer jeg så tilbage til den gamle? Nope. S. Space. Backspace. End-knappen. Nope, ser ikke ud til at virke. E. Lad mig se mig rejse mig op. Jeg vil gerne være skorpion eller sådan noget. What's good? Actually, not bad. Kom nu, stream. No. Kom nu, stream. Hvad skal du? That's us. Oh shit! Oh! What the fuck? Chat, it's on fire. What the fuck? I'm opening the We got our fire! Oh! We have a Jeg fire! kan finde stormen stadig. Og jeg har ikke dobbelt movements på. Kom. the hype that magnitude. That's nice. We cooked that. Yeah, that's tough. Jeg må ikke join eller jeg må ikke leave gamer, men jeg kan join mode. What? Hvordan klarer det, mand? Nice sværd du har. Jeg er bare lidt ligeglad med dig. Jeg hader animation, når man løber langsomt. Det er en ny character. Det er en ny character. Oh. No way. No way. Jamen. No way. No way. Jo, nu kan man høre mig bedre. No way. Men I ser, før jeg sætter mig nu. Ja. Vi har Dwayne Johnson. En eller anden bitch-ass. En der hører radio. Jones er væk igen. Hvor er han nu gået hen? I suppose I owe you an explanation. I suppose I owe you an Han har explanation. været. Been through a lot the last few years, and there's much more you don't even remember. Okay, the chicken is actually phenomenal. Why don't you ever To cook that? reset the 0 point free, we'll be facing that like This threats is really I good. think past reality Yeah, that's and worse. it's actually really good. Like very There's no fucking. escaping it. That's why I need your Like, help to destroy the Babe, that's so hot. You're so Må jeg kan sexy. gøre noget. As long as It they're is. exploiting the 0 point, Jeg kan ikke have noget at spille. everything is in Oh. danger. Jeg minder mig With your selv. help, we can free ourselves from this place and leave the loop for good. We can all go home. De der sten, der forsvandt. Chapter 3. Og hvis den der bus til det mindste kørt på den her måde. Der er ikke vand rundt om længere. Ha. Plot twist. Vi var hele tiden inde i galaksen. Og måske plot twist, at vi ikke crasher. Ah, okay. Oh, okay, I see.
Spider-Man. Battle Pass traileren. Aha. Nå, okay, den kører mig ikke igennem mere end det her. I see. Wow. Hvorfor står han i baggrunden? Okay. Uff. Kan du tage hjelm? Nej, okay, fint. Okay. Full wrap alt. Wait, hvad er det der en ny gun? Er det der AK eller en ny gun? Lol. 41 days. Yep. Okay, der er nye juleskins. Så det her Brute in Navigator. Okay, kommer lidt. Ja. Owned, okay. Get owned. Nej, hvor er ham her? Han ejer den ikke endnu. Der. Hvorfor skal det tage så lang tid? Jeg vil bare gerne skulle noget for at sende den til flere. Gør den så op hype. I'm hype. Ja, jeg er hype. Me too. Jeg er selv hype. You trash as a boy. You know that? Shut the fuck up. You know that? I say what you want, kid. Huh? I'm not saying what I want, I'm just saying the truth. Say what you want. It's not true. Believe it. Believe it. Believe it. Believe it. Believe it, little man. Yeah, believe it. Okay. Nå, det er den der Robo Kevin pack. Mo. Er det Robo Kevin pack du har købt? Jeg til at købe, men så tænkte jeg bare altid Switchbox, og så nu tager jeg 600. Det Fucking savligt. er bare for 600, men det var spidset. Og jeg tager så... Hvorfor? Mo, har du købt Battle Passen? Jeg har brug for et svar. Hvis han ikke har, så kan jeg hjælpe ham. Hvis han har, så kan jeg ikke hjælpe ham. Okay. Det er 1000 V-burst. Hvor meget koster det? 97. Hvor er det for? Hvis jeg gerne vil have den opgraderet, kan man det? Level up and claim your rewards. Looking for the battle bundle. Add 25 levels to your battle pass at any time. Jeg vil gerne have battle bundle. Bruh, de har fjernet battle bundle. Bruh. Mo. Det er godt. Mo. Ja. Ja. Har du købt battle passen? Ja. Fuck, hvor dumt. Hvorfor? Du kunne have givet mig battle passen, og så kunne jeg have logget ind og så købt dig, hvad er det der? Det der bundle. Lad os bare spise for små. Bare sig. Jeg har ikke noget at spise, jeg er fucking sulten, mor. Sidste. Nu er vi jo. Hvad? Ah. Skal gå ud og købe shawarma igen, mor. Sidste. Hvad var det? Så jeg købte det. Hvad? Hvis jeg måtte være ud, så jeg købte det.
Er du karantæne? Nej. Vi må se bare blive hjemme andre. Vi skal bare blive hjemme helt anden dag. Så. Det siger min mor aldrig til mig. Nej, det siger jeg var. Jeg er ikke meget ude. Det er så flot. I dag bare blive hjemme i dag, så til mig. Ready up, Nick. Seriøst. Jeg vil gerne have battle passen. Nå, så bare køb det. Ja. Nå, det er jo gammelt. Men jeg kunne ikke købe det i starten. Jeg laver first try, må prøve at se. Nick 2. No problemas. Thank you for the battle pass. Seriøst. Det sagde, Fortnite crashede i dag. Så jeg kunne have købt måske 3.000 V-Bucks, hvis du havde. Battle bundle, hvad der findes ikke mere. Hvad? Battle bundle er blevet fjernet. Nej, det er her stadig. Okay. 2.800, hvor meget? Jeg havde købt den, men ikke mere. Fuck ja. Jeg havde måske købt den før, fuck ja. Køber den ikke nu, når I så gemmer den på den her måde. Fuck ja, svar. Nå? Jeg købte den normalt, fordi den anden, den gik for 2.800, men hvad det der, den var gemt. Så jeg kunne godt have købt den der for... Jeg kunne godt have købt flere V-Bucks, men jeg tænkte ikke, det var det værd at købe flere V-Bucks til sæsonen, hvis jeg alligevel ikke kommer til at bruge den. Og jeg vil glemme den ikke. Vi er fine. Jeg er nødt til at fjerne backpack. Out of my window. Out. Hvad mener du, det chapter 1, sæson 1, sæson 2 backpack? Kunne du nogensinde forestille dig, at Fortnite ville se sådan her ud? Det er next level. Har du aldrig forestillet mig støjspillet? Ja, Klassikeren. Jeg kan ikke optage Fortnite igen. Fordi den lagger igen. Hvis jeg hopper ind på Fortnite, så er det bare et billede nu. Klassikeren, fine, som altid. Det var den nye gun. Nej, vent, det er den anden gun, det er ikke den nye gun. Det var en ny gun. For eksempel Pump Shotgun blev skiftet ud til Spike Pump Shotgun, tror jeg den hed. Det er fint, jeg behøver ikke at høre alt fra dig. Det er det værd. Ikke fordi det ikke er det værd, men fordi jeg selv vil opleve det, uden at du spoiler. Jeg har ikke oplevet noget. Nej, men du har spejlet alt for dig selv. Du er ikke, der var en introen af video. Der var ingenting nu. Taler du om traileren eller videoen? En eller anden random video, du har set. Traileren. Der var der en gun. Nimmer. Ja. Shift shaft er lige der, Nito. Jeg ved godt, jeg kan se den. Min mus nogle gange imellem drejer præcis mod den. Jeg ved ikke hvorfor. Sikkert en fejl. Jeg ved ikke hvorfor. Det er bare... Det bliver katastrof. Selvfølgelig. Hvad fuck er det, vi lander ovenpå? Big School. Er det sted her? Big School. Hvor NPC's findes stadig. Lol, manden missede. Kom, jeg auto-shotgunner dig. Get out of my game, kid! Der er sikkert død. Der er ikke noget. Den forsvandt. Jeg åbnede den der, den forsvandt. Den shadowclonede væk. Fuck, det føles underligt at spille med den her. Jeg er 100% død. Jeg skal mig selv ud. Get out of my game, kid! Oh fuck, hans bedste ven. Jeg har lige fået 2 ud. Bro. Imagine. Der er nogen, der rebooter.
Jeg er ligeglad. De har ingen interesse for mig. Men det har de. Ja. Jeg vender mig bare ud. Jeg tager bare den shotgun med mig. Så vi ses. Ha' en god dag. Boys. Jeg vil gerne vide om shotguns er ikke kvætte. Det er normalt. Jeg ved det godt, men ikke at de har ændret, men at de har tilføjet nogle nye, ligesom de har shotguns tilbage. Det ved jeg ikke. Fordi, og så kan man hoppe ind og træne og se, hvad der betaler sig mest at bruge. Lol, der er en, der har lys og gult i chatten. Ja, det ved jeg godt, jeg ved ikke hvorfor. Jeg så det godt før. Er det når man har battle pass eller noget? Måske? Nej, victory, drop the victory crown. Måske er det fordi vi stod vundet en runde, er det det? Måske. Måske hvis jeg vinder, og du dræber mig i næste runde, så får du et win ud af det. Jeg forstår det ikke, se. Fordi, Hvordan har jeg fået så meget match? hvad er der sket for reboot-borgen? Only det der, den får mig til at være en spøgelse nu. Du har fucking mange match. What? How? Shadow Clone Jutsu, what the fuck? Mo, Hvad? jeg er op. Du lander ikke nede på jorden, tror jeg. Jeg spawner oppe. Har jeg prøvet lige at få dig, Nico. De pusher, tror jeg. Ja, de pusher. 32. Og jeg bliver spørget af en bagfra. Jeg tror. Der er en om på taget. Han er ved rebooten. Nah, you're not gonna swipe this shit. Den er våben! 65 headshot! Det spil er så lort. Så jeg skal spille med 65 headshot. 65! Demo op på banen igen. Jeg finder, jeg har Lad os speedrun til Division 4. Fint. Vi havde en godt runde, men vi døde bare. Unfortunate. Men jeg skal lige forstå grænsen også. Ja. Men jeg forstår en af der får bedre, hvor man sigter med ære. Ja, og snapper den er så lort, Nico. Det er så vildt. Hvor du var en snap for headshot? Tusind tak for hosten, og tusind tak for raten af Pikachu 110588. Hvor var det med? Jeg håber, du har haft en god stream. Hvad siger du? Hvor meget ser var der? 2 og 1. Hmm? Det er fint. 2 og 1. Men jeg mindst se, hvad det... Jeg føler, man drejer med den langsommere. 31 headshot, hvor meget krab? Ja, men det er en one shot sniper, Nico. Det er en one shot. Det er en one shot. Ikke one shot sniper. Det er gammel irriterende. Jeg skifter chefs. Kom. Men det er irriterende, Nico, er at sniper, som den der sniper, der er inde i gamet, er en one shot. One shot er ikke. Heller ikke headshot. 172 headshot, Nico. Men som jeg er lidt glad for det. Jeg ved godt, det er en dårlig ting, ikke? Men jeg er lidt glad for det, fordi jeg hele tiden blevet headshot sniper. Jeg plejer headshots af folk. Så... Samle lidt match. Det er fint. Happy with Us. Job. Nah. What's in the job? Mos, prøv at se mit job. Jeg ligner en, der skulle lande ud i vandet eller sådan noget. Jeg er helt væk. Happy someone else. Jeg tror, jeg fandt en lame sidste runde allerede uden. Jeg tror, der var nogen, vores modstand, de fandt en lame. Ja, det her er mit job. Fragments. Hvad? Nej, det er bare, der er bare krystaller. Og der er slurp juice. Hvad fuck er det her?
Medkit har fået en ny farve. Jeg ser nyt ud. Kom ud, jeg tager mig. Fuck det der. Jeg har pullet tilbage lige nu. Harpun? Ja. Nice. Chill out, bro. Let's be friends. Let's be friends here. Var den aktiv der? Altså, jeg var så mod, at jeg spottede dem. Hvorfor 17? Hvor var så mod, at jeg sagde, lad os være venner, men I var bare skøre og prøvede at dræbe mig. Smut tilbage til credit. I hopper, lav lige det der. Idiot. Der fra mig bare lige, så jeg er hurtig. Hvad er den her? Tak flash jeg så tilbage, by the way. Det var det. Jeg havde en problem. Lige for mig. Jeg tror healing fungerer sådan, hvis jeg drikker lidt af den, så får jeg lidt liv. Hvis jeg drikker meget af den, så får jeg meget liv. Og så er der en antal liv, du kan have. Det er sådan, jeg tror, det fungerer. Jeg har taget den nu. Shit. Hvor lang tid er jeg tilbage? 166. Det er ikke noget. Reboot. Jeg ved det. Fuck. Det er for sådan en så måde våben. Hvorfor skal min fucking måtte tænke hele tiden være lag? It's about pride, it's about power. We stay hungry, we live hard. Put in the time, put in the hour, and save our hours. Jo, hvis den er i blå og hvad er det der? Og opad, så tror jeg godt den kan 200. Den skade 172 i grøn. Nå. Jeg ved ikke, hvis der er nogle blå eller lidt af det. Det er jeg glad. Finder vi ud af. Du sætter først stadig min kapper der. Måske. Eller der er nok slots til min kapper der. Men Ja. sniper, shotgun, mini, AR. Er der andre shells? Er der andre ammo? Nej, det er det. 4. Måske lige de der high-tech Cybertron ammos. Jeg skulle selv tage den markeret der. Og smuktal. Fordi det er de nærmeste to. Du er efter vandet, det er der, hvor du får løst. Der er også vand der.
Ja. Altså, det er helt ude i vandet. Der er en slurp truck. Nico, se mit job. Yep, du kopierer mig. Jeg lander det her hus. Det ser interessant ud, og så roterer der. Nå, det er Jeg stik. er over den side. Der er nogen, der er landet der, hvor der er til at rotere, tror jeg. Jeg føler, at der er nogen anden der. Når jeg kører bare. Jeg gør bare til det. Pure Ice, ligesom stederne, de er meget firkantede. Mhm. Jeg tror, det de har gjort for at gøre spillet endnu lysere, så den ikke dagger. Men det er trygt, at det er så lyst. Jeg overvejer lidt at lægge min brightness ned. Mhm. Det er bare. Det er fordi sidste chapter, så gjorde de den Nej. lyse. Det var sådan, de fik den til at komme op. Jeg har en idé. Okay, ja. Jeg skal ikke sejle. Jeg kan få til en hel verden. Det der. Jeg har prøvet, men jeg kan ikke dobbeltpumpe bare. Nå, okay. Jeg synes, shotguns skal være mere svage. Hvor? Jeg smager. Ja. Det er kun højbygninger. Hvad? Kun højbygninger kan jeg se allerede i form. Det er job ever. Hvis jeg ikke har boet på scenen. Oh my god, hvad er det her for en fucking bygning? Hvordan skal jeg nogensinde komme ind, uden at fucking det? Hvordan fik fat på en shotgun? Hvad skal jeg gøre? Please, det må jeg lige give dem, Nico, please. Eller hvad det man er, så kan spille folk, der løber rundt. Og hvor? Oh shit, du er wallah. noget, når man som... Jeg har svært ved at komme ned, fordi der fucking skal en vej. Mit aim er bare lort med det. Rimelig dårligt, det blev jeg. I agree. In one! Død med... Jeg har 6 skud tilbage, jeg fik nogen ud. Nice, jeg kommer ned. Cracket en. Ja, nice. What the fuck? Jeg blev bare kastet væk. Du ramte de der spejder, har jeg ret? I don't know. Hvis du rammer dem, så flyver du til Brown Boys. Okay, så. Hvad er det Så her? det er lort, jeg lader aldrig her igen. I don't give a shit. Ja, jeg står der rimelig dårligt. Se man flyver bare rundt. Get out of my game, kid! Hvad? Fuck, hvor sejt. Dummer. Bare herfra.
det er så sygt. Nej, det er spillet så hårdt. Jeg forstår ikke, hvorfor vi... Man flyver rundt, man kan ikke styre det spil. Nej. Oh, nice. Dårligt. Fået en kilo eller Rambo på mig. Stop. Okay. Nice navn. MK-7, hvad der assault rifle. Men du kunne ikke lave et længere navn. Selv Apple kan ikke komme på et længere navn end det. Det er nok. Jeg kommer på en længere navn end det. OT-Egerton. Hvad siger du? Lige meget. Okay. Det er nu er vi her. Skal vi bare lade den her? Eller der? Hvorhen? Ja, bare her. Ja, okay. Stik mod vandet. Det er det bedste. Og så. Og så bare. Bunden er her. You go what's the drop? Oh my! What's good? Jeg er på vej mod bunden. Okay, så skal jeg nok prøve at holde mig i live. Må altid her. Det ser ud til, det er mig, der dør, fordi der er en. Jeg roterer. Nej, det er en. Jeg er på vej. Ja, lige fra mit chill. Var det ham, du lige snipede? Det var mit chill. Thank you very much. No problem. Og så. Det er standardvåben, den er lort, men jeg ramte næsten af min skud. Så. Det er der spluden, du kan ikke bare spraye, du er nødt til at skyde en af gangen. Den der MK7, den er fucking... En SMG, og den har sigter på. Kasper, nej ikke Kasper, Mo, jeg har et selv. Jeg ved ikke, hvad man kan bruge dem til. Noget i Ja. Hvad? Der er nogen derovre. Jeg ved... Der er lige der. Ja, det var ham med mig. Til og med, vi slutter med shotgun. Du er heldig, at vi slutter med shotgun. Jeg kan ikke, jeg kan max. Jeg hopper ned. Jeg kan ikke gøre noget. Jeg synes, det er så hårdt. My days. Bam. Nice. What the fuck? Ja, det er det. Femogtyvende runde stadig fucking Open League. I'll take its way. Ooh, I just
sink your dick with some willingness. Hvorfor har vi nu en sit-arm fucking pistol? Har vi ikke fået nok pistoler? Ærligt talt, det er vores tredje pistol inden for den sidste to sæson. Herover. Well. Ja, okay, så vi tager bare hele den der map, du ved, hele den højre side ud, og så efter venstre her. Ja. Er det vi har tænkt os at gøre? Ja, okay. Så må shift de shafts for at være en af de første på den venstre. Den har vi allerede landet. Kan vi ikke få Wailing Woods, eller Weeping Woods tilbage? Nu bliver vi for meget. Nu bliver vi alt for meget for dig. Hvad? Jeg skal få dig. Næste tæt for dig, sletter helt for dig. Siger dyrt med det shit. Fuck jer alle sammen. Ind i vindue. Hvorfor kan man ikke opgradere sine guns i den her chapter? Jeg ved ikke, hvorfor til snapper i stedet for 262 igen. Eller 392, som Men en håndværker. for eksempel, forestil dig at der kun var gun snipers, og så at du kunne opgradere til den næste sniper. Det kunne være fedt, fordi så har du det mindste noget, du kunne opgradere til, som havde været det der. Og det samme med alle andre ting. Og løb rundt med en shotgun, der kan tone op ham off-spawn. I don't know, fam. It feels kinda cheap. Fordi jeg kan Så det er jo bare fighten. Ja, det ødelægger bare fighten mellem to personer. En får den og vinder. Ja, så skal du også købe noget for mig. For en. Ja, det. Det er for alt det. Ja, hvis det er. Skal vi se hvad? Hvad investerer du så? Hvad har du tænkt dig? Du kan bare sige, hvad vil du investere i? Jeg ved det. Fremtid bil har du? Du tror du holder alle de penge? Mona. Ja. Wow, epic. Nice placement. Hvor lang tid tog den her chapter her? Var det jo 2 minutter? Medmester vi Ja. Så du kun bruger 200 kroner til dig selv, er det det? Ja. Mona, hvad med når vi har gæster? Fordi jeg har ikke været på arbejde i så lang tid. I morgen tager jeg på arbejde. Så alt er firkantet i den her sæson, det sker. Men is, du må have på et Ja, repay. Yeah, repay. Jeg har en Lambo, så er det til at køre os væk herfra. Vi skal væk herfra, prøv man, kom ind. Velkommen til min Lambo. Det er nice, det er en nice sniper, jeg holder i ser det? Ja, og så gør der drift. Jamen, kan du se, at jeg holder sniperen? Jeg har seriøst voldet, den stikker ud af bilen. Det samme er Aaron. Jeg kan godt se, hvad I gik efter, ikke? Men jeg ved ikke, om det var en god idé, når sniper så store. Måske det skulle have haft sin egen animation. Plus, hvorfor var der en flyvende base i en af bygningerne? I don't know.
Det vil jeg også gerne få svar på. Der er mange... Hvorfor er der æderkopsbønder også? Der kaster 20 meter væk. De kan ret Der lidt. er nogen, der rebooter. Deroppe. Hvad er det her? Det er Jones. Jones. Og jeg har lige fortalt dig, at vi er på vej. Hvad så dit? Han er kommet. 31. Ram den anden, ram den anden. Ja, Jeg har også ramt. Jeg har ikke dem der vindue, du kan skyde den igennem der vindue lige meget. Shut up, ja. Nice. Nice. Prøv ikke sammen ind. Nej, han er kommet. Nej, han er ud. Han har aim assist på. Jeg finisher de kill. Jeg fik ham den anden også. Nice. Wait, what? Spider shooters. Did somebody say spider shooters? Shoot us. Yes, sir. Mo, kom her. Jeg har dig. Nej, bare lad være. Hvad? Ja, jeg kan blive ved. Undskyld. Ja, det er meget bedre. Medmist, jeg ved ikke hvorfor jeg skal have medkit. Nej, jeg kan have medmist. Jeg har bare lyst til at tage 3 SMG'er i stedet for nogen af... Medkit er god til early game, men senere så er den skrald. Kun til medkit er overhovedet god, det er fordi vi har en storm. Som vi kan out-heal hvis... Nej, medkit er lort. Medkit er lort. Hvorfor skal vi have medkit mod? Er der en specifik grund til det, eller? Nej, der er en ny bil. Der er helvedes bil. Okay, jeg har fundet en ny shotgun til noget striker. You know I'm sorry. Ja, okay, det kan Ja, jeg ved You det. know I'm sorry. I'm gonna take it back. I'm gonna buy 3 of them. Yeah. I'm gonna have them there. I'm gonna take them. I'm gonna have them there. Come find what to go. We're gonna have to school. Control. 7, 8. Alright. Go. Hey. What you want? Hvad er det? I'm gonna Vi vil svære ved ham. What the fuck? Den der retning. Okay. Du tjener 3.000, men roligt. Du tjener heller ikke 10 millioner. Vil du ikke gøre dig fejl? Nej, jeg får faktisk Ja, her er en big. Jeg kan sidde en big. Noget gør vi her faktisk. For match er fuld af Guzzle juice. what? The doctor juice. Tjek hvad det hedder, Mo. SMG, nice. Men det der er en fishing rod. Jeg ved sgu ikke fucking fishing. Storm. Jeg begynder at tage stille og roligt. Tak, jeg har lagt mærke til det nu. Jeg troede du lagde mærke til, men jeg vidste ikke, at det var helt vildt. Og den skader... Okay, det er også. Jeg tager derned. Hop. What the fuck? Gangster motherfucker. Just. Okay, der. Bare tilbage. Så får du stormwalk her tilbage.
Jeg ved det ikke. Bare kør ind til vores marker, Nico. Det der med min marker, Jeg ved det virkelig. godt. Jeg skal ikke kunne gå så sådan. Så vi får... Jeg prøver at snappe vigtigt. Altså til hvis jeg snapper en person, men så er det perfekt. Okay, må bare gå på forvejen, jeg bliver. Jeg tror, der er folk, der er... Tror jeg, så vi er i hvert fald en bot tower, der går rundt. Jeg er sur. Det tror jeg ikke, men du kan godt gøre så. Nej. Som du stod. Nej, han er her bare. Han er her bare. Jeg kan ikke gøre... Formand, kan man... Men du er bare... Okay. Jeg tror, han er en The Seventh fan. Fordi hvis du kigger på hans hjelm, hans hjelm ligner lidt The Seventh. Maybe er det det samme hjemme hovedkvarter. Who knows? Det er fordi, der er til at statuere ham derovre. Der er fuld, der flyver, der er fuld. Jeg tror bare, at det er et stort fan, hvis jeg skal være det. Det er godt, det er. Folk er fejlet. Jeg er på vej. Og folk bytter lige for mig. Hvorfor headshot Jeg snart? var ikke ved det. Der er nogen, der rebooter. Ikke noget, der er noget ved det. Jeg trappe med bomben. Nice. Jeg Der er en til lige her. Bag stagen, tror jeg, eller sådan noget. Jeg bliver spurgt. 72 på den. 172 på den Jeg har 2 minis her. Jeg har 2 minis. Jeg bare kaster noget til mig. Det er et af lige. Du får en headshot snipe i hovedet. Storm er... Jeg ved det til det. Vi har launchpad stadigvæk. Tilbage, så det ikke kommer. Men de vil på hold. De vil så... Hacker snipe! Jeg så det. I'm crazy with the sniper. Watch up! Helt watch up, Nico. Men han har med sin liv. Så der var fandme hele mit liv. Jeg er nødt til at få en min finish. Og det er dig. Hvor er min finish, ven? 100? Hvor er min finish? Nice, jeg kom bare op og hjælper dig. Nice, man. Hvis I prøver at holde os. Hver gang jeg bare se på hans øjne, han var helt skub. Han kiggede helt skub. Vi kan få en målpad heroppe. Herfra. Eller så bare løb. Jeg har vist med Jimmy, jeg glemte det. Hvor er spilleren? I kan bare blive. Kom, fuck det. Vi prøver bare at launchpad. Der er bilen, der er noget mod. Fuck det. Vi prøver at launchpad. Endelig sådan. Det var snart, jeg gav ham i ansigtet. Jeg sætter ham. Lad os du styrer efter mig. Vi begge snipede dem i ansigtet mod. Eller vent, hvor meget skød du? 172, ikke? Jeg er 182, men det var fordi jeg har... 72. Ja, 172 har... Han er 50 hvid. Han var 50 hvid, så... Han er direkte. Ja. Jeg tror det var efter mit snipe, så man blev bogstaveligt til bare dobbelt snipet. så kunne han bare ikke mere. Mo, her, det var den her jeg talte om. Jeg kan ikke bare chess. Nej. Jeg ved ikke hvor den giver... Nej, vent. Det er slurp juice, I see. Jeg kan komme her, jeg er stadig flere, Ja, så vent. Ja, du kan godt bruge den nu. Fordi jeg skal alligevel bruge min tomat. Hvor? Det er ikke mig nu. Nej, det er ikke så dejligt, der er nogen. Jeg ved det godt. Jeg er til den her. Der er han på. Hvad er det der krone? Au. Jeg tror, man sagde, det er derfor, den er så gul, når man drætter den. Ja, victory crown. Det er dem, altså, det er jeg, vi tror, der vinder. Det er jeg, vi tror, vi vinder. Det er det, jeg tror, det er. Det er sikkert. Men folk dropper det, når de døde også.
Jeg fik sniper, det ser jeg fat i. Den er 100. Jeg skyder. Nice. Nice, de så i kræfter, Nico. De så i kræfter, man. Jeg er kronen. Ham der er king. Nico, hvad fanden er det ind i mig? Her. What Crashers? What Crashers er tilbage? Ja, jeg ved det. Så kommer et helt nyt team efter os, Nico. Wow. Efter at vi er lige blevet fucking lige på kryds. Hvor hårdt. Så ser det der. Det var en af de hårde. Det var en af de hårdeste grief nogensinde, er vi Nico. Det der vi lige, hvordan vi... Og der er du fighter engang, du seriøst. Bare bokser og venter på din klam til at komme. Jeg reload, mand. Den der våben, den er så rot, men jeg reload den i 100 år. Alle bullets, så... Hvorfor? I'm done with this shit. Det tog mig 100 år reload. 100 år. Og stun for 22. I det mindste er vi ramt division 2. Det er måske en god ting. Men nej, jeg har ikke ramt division 2. Er du ikke? Er du sikker? Ja, open division 1. Vi har 260 points. Har jeg. Jeg har 510. Det er sikkert et glitch, fordi for mig, der dit udse stod der 200. Det er sikkert et glitch. You can play this game Ellers with deler more vi ikke kills eller sådan noget fucked up placement eller kills eller sådan noget. Not to say, select the living game mode, så. Ja. Så skal jeg hente lige en cola imens. Nej. Disable, Arena bare blevet disabled. Jeg tror det er fucking glitch, for den er til lad os gøre. Men min lobby siger division 2, men inde i lobby siger den division 1, så. Jeg er tilbage. Jeg ved ikke. Hvorfor er jeg unredded nu? Nej, jeg ved ikke, der er så meget muligt. Ja? Jeg ved det, siger sig. Din stream, man kan ikke se din skærm. Jeg ved Den er det sort. godt, det bugger fucking meget. Og der er en, der skriver med. Ja? Ja, du har, ja, jeg ved ikke hvorfor. Du kan tage en party for et Desværre ikke på et nuværende tidspunkt. Vi sidder og spiller Arena, og ja, vi prøver at komme op i det. Og forstå gunsene på samme tid. Så ikke helt den er mest heller. Ikke på nuværende tidspunkt. Hey, Martin. Man kan ikke se stream igen. Jeg må se, hvad fuck der er galt med Streamlabs. Literally, like, And YouTube, but yeah, it's fine. You can't play this game mode at this time. Så jeg kan man lige tjekke
Der er dus. Just got obliterated. Just fell over. I wonder if some of these kids are genuinely just like. Hä? I don't know. Hvor er jeg? How do you get out of here? How do you get out of there? Fail to connect. Okay, Mo, jeg tror, du skal starte den. Jeg prøver lige at vise. Eller prøv lige at vise mig. Hvad? Imens prøver jeg lige at tjekke, hvad fuck det er, mine streams så derovre. Den sort nu, hvis jeg er vand. Så skal der ikke en skid. Okay, ja, selvfølgelig fucking virker streamen ikke det klassikeren. Wow. Hvad? Nu giver den ikke med mig. Jeg kan ikke streame Fortnite åbenbart. Det er en spiller lige nu. Hvad? Jeg kan ikke op. På normalt. Det har virket i så fucking lang tid. Hvorfor skal Fortnite hele tiden fucking fuck? Ja, det er bare helt sort. Junior, jeg kan sige. Ja. To, jeg kan jo til at 3.000 om ugen. Sifu sidder og træner. Han tjener over 3.000 kommer. Money. Ja. Jeg ser en zero. Jeg ser en zero. Jeg tror Nico. Ja. Hvor vil du lande? Lidt det går. Lande hernede. Skal vi prøve her, nå? Lad os prøve. Sådan, jeg skal lige med jord. Jeg er lidt pissed over, at der er stream. Vi kan ikke spille oven i arena. Det er godt.
Disable, voice disable, Reaping Woods? Nej, det der, hvad hedder det nu fra Reaping Woods? Jeg har fået mit job op. Den anden lige deroppe. Ja. Den er på den her, jeg så spørger ham, der prøver et eller andet. 19. En ude i vandet, ikke? 1 HP. Ja, den er oppe ved det der hus deroppe. Der er allerede nogen. Fedt, mand. Jeg er vant til allerede. Jeg har lige tabt en kat ude i vandet. Yes, jeg kan prøve at finish ham, men... Ikke når hans teammate løber hen mod ham. Jeg er nok to, det er samme hold. Jeg er lige nok to, det er på samme hold. Jeg tror lidt for at gøre op. Nu kan jeg her. Back up. Ja. Der skulle være en herovre. Jeg står med brystet i dag. Brystet i dag. Jeg kommer. Så var det lige foran ham, og så over. 30, what the fuck? Nå, jeg ved det. Det er noget, du får noget for at flække den helt. Oh. Det er nice. Spil ud med 160 Nå, kom nu med, hvad det. Hvem er det støfter mig? Jeg bliver styrt fra nogen. Oh, good. Der er en derovre. Jeg ved det, jeg kommer Nej, ikke. den her retning. Eller reboot her, jeg tror en rebooter. Ja. Ikke for det. Der er en bagved, der på top. Ja. Ham her i nærheden af os, der død. Han døde, ikke? Ja. Level up. Der er en. Nice. Ja. Det går. Slipper ham. Slipper ham lige. Nej, shit, der fucked up. Han får sig selv ind. Han stikker direkte af. Han stikker. Det eneste, han gør, skal jeg fra mig. Det eneste, jeg prøvede på dig, var at klippe dig. Come on, don't run away. Let's go, de er stadig de spiller, bro. Det er video, I så i dag. Ja, præcis, det er derfor jeg så. Jeg tror, vi tager oh my days. Jeg tror direkte i tanke om det, det var det første. Nice, vi er oppe på 6 goals. Mhm. Hvordan må du? Jeg er så stak. Baggrunden vil gerne på baggrunden. Jo, hold der. Det var... Nå ja, det er til liv og ikke til shield. Der oppe på bjerget, der farven bare. Jeg har råd til at prøve at få ekstra kødstof. Hvad? Hvorfor? Hvorfor? Hvorfor, man? Hvorfor kan man se en længere? Hvorfor? Jeg har ikke brug for det nu. Nej, jeg har ikke den længere. Stop plads. Omkring det. Præcis. Hej Matt, hej. Hej, far, vi spillede. Nej, ikke nu mig. Jeg er oppe Sublat. Ikke Sublat. Oh my god. Lige just. Sublat redde den mit liv lige. Det vil simpelthen ikke være det der, jeg har taget det største på mit hoved af. Wow. Smækket i egen hoved. Wow. Det er jeg ikke. Det kan
Og nogle træer faktisk. Den er flot. Der fik der blev lige sådan noget. Jeg kan ikke have noget andet siden, Nico. Jeg kunne lidt af. Jeg hugger de træer, tror jeg. Er der overhovedet nogen, der falder? Det er jeg sikkert. Ja, den har jeg efter. What? Er der overhovedet noget, der flækker? Jeg kører bil. Falsk alarm, falsk alarm. Tak, oppe. Nico, touchdash, støtter på. What? Oh! Mo, Nå, kom herover. no way. No, ja. Lad os ja. Syg. Nej, dit sløj. Ej. Det må du godt. Nej, det er ikke det, det er ikke det. Det er ikke det. Hvorfor kan du ikke, hvorfor kommer du ikke til at se Windy mere? Kom lige, lad os bare køre. Hov. Til zone. Med en båd, Og det er... inden jeg springer ned i luften. Det er strap på nu. Hvor skyder alle skyd den der structure. Ja? Skyd det op. Der var Michael. Skyd der. Skyd der. Okay, prøv at skyde der. Skyd der. Jeg tror det var der. Jeg vidste, bro, op der. Stå der. Stå der. Hvorhen? Nej, lige her. Op på det der, op på det her, op på det her. Lige der. Så jeg måske kan rock der var der. Det var sygt. Jeg står helt oppe ad kanten. Okay. Jeg tror fra siden, jeg tror du skal stå med der, eller så rammer den her over det der. Hvor? Her vil jeg prøve at fortælle dig. Jeg tror du skal stå nogenlunde der. Og så ikke sigt dernede, men sigt efter mine fødder. Lidt mere så... Fuck you. Please, stå der. Så. Lidt der til højre. Der til højre. Og der kommer vandpletter på din skærm, når du Jeg kører på på. Nico. Så tager det væk. Lige holde den på det. Det slår jeg bare. Der kommer vandpletter på min skærm. Eller på sommer.
Ej, så styrer så faktisk, Nico. Bye. Jeg har lige mistet fucking meget ammo på det arm. De bryster jeg. Der er quad crash, jeg tager den, så de ikke kan bruge den. Det er så ved, Johnny. Seriøst. Den har ikke flere skud, eller mere fuel. Er de over mig? No fucking way. Mig og en inde i en bush stod ved siden af hinanden. Ja, det er modstanders. Det. Jeg er på vej deroppe, jeg skal gøre. Hvad døde du til? Ja. Der kommer andre. Der kommer 2 andre, jeg så. Jeg har fået en hånd. Jo flere man reviver, jo hurtigere går det. Mo. Ja. Man kan revive hurtigere, hvis man er flere om at, om at revive. No shot, for nu er så er det ikke længere trives. Så skal jeg da. Det kan man svare, den er Nej, jeg sniper. har ikke plads til det. Men sniper, har du sådan noget skyld? Han føles her, dam. 86. Pussy bliver ved med at stikke af. Død. Han stod bare stille ham der. Han vil bare dø. Ja. Fuck medkits, dem der gik rundt hvor I... Jeg vil sige, at den nokkede. Nico, Nokkede? hvad sagde til mig? Ja, han nokkede en. Hvad sagde til dig med sniper? Nej, jeg er på vej derover, by the way. Han har hurtigt stønder. De skyder op i luften. De skyder efter skønnen, tror jeg. Du snakker en. De står kamera og venter på mig. De to pussy også, bare. Bare lad. Muligt. Så er der også et team bag, der passer et team der. Så rykker mig over, det er godt tit på. Nice, Nico. Hold. Det er stormdræber mig, jeg stormdræber mig. Muligt storm dræber dig, hvad taler du om? Du har et helt liv foran dig. Så siger Nico. Og vanvittigt. Spiller jeg særlig med til at prøve noget på den? Ja, bare prøv med den faktisk. Jeg tager lige den her imens. Den er med, den er fucking god. Det der er nokket. Der er ingen nokket, der rammer fra den side, men så bliver vi pushet. Er vi ikke, Nico? Er det klogeste personer i verden? Så der var vi så dræbt. Mo. Jeg har den i guld. Og I vil prøve munden. Nico igen. Idiot. Jeg tror nogen med så er klog. De rammer. Ja, faktisk. Jeg prøver at gøre elbilen sådan, så jeg kommer op. Jeg prøver at væk nu. I kan ikke gøre det der. Nej, jeg er kled. Nå, han er sådan. Han er sådan. Er han nokket? Ja. Ja, nice. What? Bare for andre, hey. Eller er det bare Simitter snipers? Ja, det er Simitter snipers. Hvordan kan de overhovedet nå? Første game vi spiller dus, nu må ikke dus. Prøv at vi dominator allerede. Jeg er nok på mod right der. Ja, jeg bliver snipet af ham. Nå, jeg. Okay, han healer, han reviver mig. Ultimate. Ja. Skal vi så nu finish ham? Nej, det er for Ja. Det er no revive.
Den startede fra os. Du er sikker, jeg tager lige en fisk. Nå, han er lige blevet færdig. Bare. Han kan snakke. Nice. Oh. Ja, det er min season, baby. So don't even try me. Jeg prøver jer. Oh, it's full of big combination. Nice. Get boxed. Nice, jeez. Vi er oppe på kills. Vi er på 14, ikke fejl. Hvad? Vi er oppe på 14 kills. Running motion. Jeg kommer. Oh my days. Right away. Where? How nu? Har folk ikke forsøget det mor Nico hernede? Nok op til shit. Ja, men var det der liggede, hvor vi var henne? Nice. Afslør det. Boost. Jeg kan godt lide, at de har fjernet blooms nærmest. Bloom nærmest ved en af gunsene. De har tilføjet spray patterns. Hvis jeg ikke vil have bedre til Uff, man. Get out of my... Jeg har lagt en sky eller glider. Hvor har jeg set nu? Nej, men jeg har kronen. Hvad så? Brr. Please sig du så hvad lige stille med mig. Den der har jeg lige på mit ansigt. Okay, jeg har det stop. Ja, nå, det der jo, jeg så den anden jo. Jeg svarede den, du se min krone. Den du se kronen. Må der mere end nok guld. Jo. Jeg er farlig med den her nye pump. Hvad så? Jeg prøver at hilde den, hvis jeg kan. Nej, ikke når han er også. Hvad? Vores sidste modstander. Måske vi kan tame den, hvis vi giver den kød. Jeg så den bagben. Du ved ikke, altså, der så du som down på den og sniper den headshot, okay? Nej. Bare se der. Altså, vi har gået på sådan, der har noget. 99. Jeg spørger din idiot. Er det der julemand? Det er ikke. Julemand. Færdig. Den der hej. Jo, lad os lige lade den der hej dræbe den sidste. Vent, lad os lige no-scope eller sådan noget fucked up, bro. Det var vores første run. Fuck det, come on. Nej, han fuck him up. Han fuck him. Han er træning i hvert fald, jeg kan ikke ham der. Han er meget over det. Så? Noget så ham. Nå, det er fint, Jeg vil ikke have, at vi tabt, fordi vi mistede det bare. Total Crown Victory Rush. Det er det der. Prøv at se, nu er jeg kommet til at have guldnavn. Jeg ved ikke, jeg tror også du får, men jeg er ikke sikker. Play up. Ready up, undskyld. Nej, return to lobby. Hvad? Mhm. Crowning achievement. Har du fået den, Mo? Har du fået emoten crowning achievement? Nej? Nå. Fuck, jeg har fået den, Mo. Og så 7 Shade, eller hvad fuck den hedder. Det er en normal glider, men for bare at være sej, forstår du.
Recent, den hedder... 7 Insane. A glider with perfect hull. Jeg ved det ikke, den lå mig ikke næste dag. Shotgun expert. Jeg har ikke engang set valgpassen. Wired internet connection provide a faster and more stable connection than wireless. Mo, kig i chatten. Mo. Kig i chatten. Så du mit navn? Vent, prøv du. Nice, du har den også. Nej, nå, det er sådan. Wow. Hvad er det der under overhovedet, der står? Jeg har kronen. Jeg venter så på, at den her dans. Jeg håber, vi får det der... Jeg håber, vi får rifts tilbage. Nico? Ja? Vi lander vi på min markering. Sure thing. Nå. Ja, jeg er også på vej hernede. Jeg så lige markering til mig og tænkte, har vi lige fået vores runde op allerede? Har det samme? Wow. Okay, der er en chest her. Jeg lander på den her kiste lidt længere væk. Det er gasstation. Ja, vi har styr på det. Der er en på vej ind i det hus, Mo. Jeg ved det. Hvilken retning? Her er en. Den her fra min retning, faktisk. Bror man, jeg må dræbe dig. Ikke det der team shit, Mo, jeg skulle på. Men kan ikke tjekke mig. Det er galt. Bro. Det er galt, fordi nu kan jeg bare tage hans teammaten og så bare lægge ham ind i kælderen og så bare mobbe ham lige nu, mens teammaten er på vej. Og så når jeg finder ud af, at den er shotgun, så kan jeg lige sikkert bare leave. Må prøv at se. Den har jeg fået, den har jeg ikke. Rip. Og der står endda antallet af, hvor mange man har fået. Men kan jeg droppe den her? Mo, nej, vent 2 sekunder. Hvis jeg dropper den, please lad være med at samle den op. Nej, jeg kan ikke samle den op. Kan du ikke samle den op? Nej, man kan ikke den, Nico. Nej, det kommer ikke an på køds. Du skal bare finde en person, der har den. Og så skal du stjæle den fra ham. Nej, det kender det. Jeg tror, hvis jeg mister det den her runde, så beholder jeg den stadig. Ja, det tror jeg også. Jeg tror bare, jeg skal dræbe folk med den samme. Med også har. Ved du, var du taco time? Nej, han danser bare væk. Okay. Rolig, ellers har jeg aldrig landet her. Han så mig. Pas. Tak. Død. Nice, jeg har lige taget chili for at kunne fight en med shotgun. Not even. Lige så sniper igen. Sidste runde, jeg var nødt til at snipe, jeg fik så mange snipe. Nu skal vi bare sniper hele vejen. Men jeg har stadig ikke shotgun. Der. Hvad er den? Stinger SMG, er den god? What is this? Mo, læg wooden, læg en væg, wooden væg. Okay, her. Ja, okay, vent. Lad den heal.
Okay, lav som om du er indenfor. Hvor er det min er? Jeg ved, det kan være udenfor. Den ødelagde væggen på 0,2. Ja, derfor får jeg prøve at tage SMG i stedet for chapter. Og det vil gøre det. Okay, jeg tager begge SMG'er i stedet for A'erne. Ja, jeg snakker så... Jeg bare snakker om dem. Ja, nej, Har du snakket om dem? hvad? Har du snakket om dem? Ja. Ja, værsgo, det er 3. Ja. Jeg ved ikke. Har du begge SMG'er, eller har du en af jer? Og en SMG? Jeg har en SMG, jeg har snakket med SMG. Hvilken af jer har du? Den der AK? M2, ja, M2. Nå nej, men det er en jeg troede det der var en SMG. Jeg troede den der rifle, det var en SMG. Nu hvor jeg har den sigter og sige sådan bare... Det synes jeg. Det er kylling. Nej, jeg tror jeg bliver besluttet for. Lad jammeren bare. Ja, jammeren bare. Ja, nu står der her 510 arena. Ja, nu står der 510 arena på. Okay, nu er der i det mindste en grund til at spille pops, faktisk. Okay. For at få fat på så mange af de der grounds som muligt. Og du står lidt i vejen. Hvorfor han gør det videre? Nej, jeg kan se. Det der var close. Jeg er ikke så over, jeg ved det kunne. Det er det rigtigt. Er det ikke det? Jeg er ikke så stærk. Did somebody say just eat? Delivery. Snoop Dogg sagde det. Ja, jeg sagde Snoop Dogg sagde det. Snoop. I know it. Veninder? Snoop Dogg. Det kan du være. Jeg roterer mere end mod sådan på mig. Ja, lad mig lige tjekke vores sæt. What? What the Sæt mig. Og lad mig få noget af med første gang. De er rimelig seje, de her til. Nå, jeg tror du sagde en modstander. Jeg fandt længere, sagde jeg. Kan du blive der, man? Ikke ud. Og til fri med dig. Lad nu være, med. Okay, den dropper stadig det samme. Jeg kan holde... Så kan du holde dem, Nico? Nej, men jeg kan bruge den. Jeg har bare brugt den næsten lidt til det. Lige præcis 10 minutter længere. Hvad? So let's drive the shit out of... Jeg glæder mig fordi... Vi skal væk herfra, for du tager mig, Pulle. Vi kan holde det, vi snapper. Ja. What? Drop the victory. Imagine at miss sin krone. Du har sin kroner. Ja, jeg ved det. Hvad fanden gør han? Det er faktisk, at han må til vente den runde. 100. Start op 100. Styr på det. Død. Der er en til.
Finish ham bare. Finish ham bare. 32, 32. Lige meget. Lige meget. Ja, Prøv at se ja, den. ja. Fint, jeg lader form. Ouch. Jeg har faktisk ikke på den her endnu, mor. Prøv at se, jeg har svært at tjekke. Hvis du bare tilføjer friendly fire den her chapter. Jeg skifter ihjel. Jeg giver min bror en på Twitch og Joker. Jeg skal bare få ham til sidst. Nej, jeg gjorde ikke. Der er folk, Nico, der er folk. Ej, der er ikke fucking. 90. Jeg er tilbage. Ja, der er folk for mig. Hvad for noget? Jeg er faktisk sniper på folk grader. Har du fundet en lama? Jeg fighter mod nogen med sniper. Ham det er med 90. Så prøv at komme derfra der. Der. Lad det gå tilbage, inden han går tilbage. Og så inden han går tilbage, den anden. Har du meget loot? Nej. Det er personen, vi går. Okay, jeg er på vej så. Spring en person igen. Imagine. Sniper! Hvad? Ja? Så siger du ret lige mit liv. Jeg ved ikke, hvor den anden er til gengæld. Jeg fik den anden. Nå, okay. Jeg tror Chili så hurtigt som muligt kunne komme om bag. Sniper den ikke bare. Jeg ramte begge faktisk 2 gange, så det er fint. Jeg sigter ham lige af ansigt også. Okay, vi skal måske lidt. Der er fire til det, Nico. Der er flere over med days. Hvorhen? Nede. De tager bil. De tager bil. De prøver mig der. Den har løb. Jeg er den hurtigste spiller i spillet. Hvordan kan jeg være langt til først? Det er chili. Ja? Har du mistet din chili? Ja, jeg har mistet min chili. Der er nogen deroppe til venstre. Og jeg tror lige, der var nogen. Jeg tror lige, jeg så nogen. De er oven på bakken også til venstre. Ja. Ja, han er der. Nice! Kijk! 4 Zie me, finish session. Nej, jeg har en idé, Godt. Fuldt ud, jeg prøver alle. Og så bare tage den til den de har taget med. Ja, det er det, jeg gør. Det er lige meget, det kan det være, han stopper deroppe. Vi kan komme op til dig på 10 sekunder. Fuck, det her spil, det er så fucking godt, lige. Ja, det er fordi, det er chili. I need to go around this, sorry. I need to kill you. Ja, du kan prøve igen næste år. Måske, hvis chapteren stadig. Jeg tager lige minis, og så prøver vi, hvad det der er. Charles. Kom her. What? Du? Bruh. Literally bruh. Prøv bare de her 2 sidste. Release, bro. Ikke alt for Mor, du kastede fucking... Jeg kastede Chuck Splashen ud. Du lukkede døren. Vi fik ikke Chuck Splash ud af det. Jeg skal sige, bro.
Oh my god. Oh, too funny. Oh, too funny. You know back to back? Hvad? Back to back time. Back to the back. Put it back. Ja, Biggie back. Det er personer, der rammer mig faktisk, der er noget seriøst om. 86 sekunder. Okay, der er en, der gerne vil fight. Han vil gerne lege. Her. Pas på ham, den anden prøver at peek dernede. Ham er jeg skudt efter først. Vi skal ind i cirkel, Mo. Ned ad bakken. Glide ned ad bakken, Mo. Prøv at se den her strat. Fuck til ham. Fuck det, der var en 200 IQ idé. Hvad for den i går? Han er 10 HP eller sådan der, så... Logger ind. Så er jeg bare lidt... Det er vigtigt, så du ikke dør. Pas på. Død. Jeg er så fucking... Han dør. Jeg ved ikke, hvad han prøver på. Maybe. Han kan snart. Nasty. Vi kan ikke lide modstanderne, nå? Du er bare den der type, der ikke kan lide at sige GG, du vandt, fordi du er god. Du vil bare gerne vinde over den. Lige meget hvad du gør. Ja. Det er noget, der fighter. Ja, healer de er, healer. Det er det sidste personer, og ja, det er det sidste. Tror jeg. Ja, jeg har set... Jeg har set 3 indtil videre, eller 4. Jeg har 15 af de der metalvæg. Svend, jeg tager dig. Lige mig for sindssygt. Ja, jeg har ikke reloadet. Han hoppede ud. En af dem snappede, mens han hoppede. For chillen. Jeg tror lige, jeg skulle få fall damage af det. Nice. Big time clutch. Jeg klarer ikke. Må vi... Jeg offrer mig, jeg bokser den ene op i en, hvad det der? I, armored wall. Jeg ved ikke, sådan en revive eller noget i det. Åh, fuck's sake, ja, han er sikkert blevet revive, så. Messi. Har du minis eller noget, Mo? ...35 på den ene. Jeg tror lige min med skulle op på. Der er sådan noget. Aspetta, non ci rilevono le shot. Jeg sværger at gløde, det er noget af det sjoveste, de nogensinde har selv prøvet.
Ja, du er i stormen. Ja, jeg bliver bare i stedet, Der er Nico. også en bag os, ja. Ja, jeg bliver bare i stedet. De der personer. Det er de der personer, jeg sætter op for. Jeg prøver at tage ind med. Og jeg må se, at det bliver andet som. Åh, fuck, jeg er død. Jeg er død. Jeg prøver til at shoppe. Jeg må... det er bare lade nu. Det er ikke det værd, det er for sikkert. Jeez. Hvad fejler jeg nu? Jeg så sidst og bare... Jeg ved, hvad siger han nu. Nice. Men kan ikke have flere kroner end en. By the way. Åh, Husk, du skal trække noget med dine AR, når du sprayer. Der er spray patterns. 152, man. Eller spray lift. Det... Ja, hvordan? No. Så jeg bliver ramt. Eller, det skal ikke. Nice. Så ved jeg, hvordan har jeg haft pressen frem eller han? Nok du, men pas på, du har 330 mats. Jeg ved det. Alt der metal. Det var så. Ja. What? Kom, vil du fight som en mand, eller vil du stadig faktisk komme så på at fighte hele den fight? My days, andenplads selvfølgelig for ikke kronen. Okay, første andenplads. Ja, okay, jeg skal lige... Jeg skal lige have nogle lektier, så må se komme på det. Okay. Selvfølgelig. Vi ses. Okay, nu hopper jeg lige hurtigt ind på creative for at tjekke, hvad der er i creative. Okay. Lad os bare arbejde på den og se hvad der er.
okay. Enter new town. Nice, shotgunsene jeg har alt. Mhm. Shockwave launcher i creative. No fucking way. New this season. Scythe? Hvad? Der er vist noget, jeg har glemt at fjerne. Ja. Okay. Så har vi lige overgået alle de nye ting i den her chapter. Creative. Creative kan vel ikke glide. Eller måske en indstilling. Jeg hopper lige ind på Battle Lab. Jeg vil gerne afprøve om der er noget specielt, eller om vi kan glide i Battle Lab. Hvis vi kan, så ja. Så har jeg tænkt mig at prøve en edit course af, mens jeg glider. Hej Kasper. Sødt. Fuck. Ah, shit. Var den zombie. Prøv lige at glide her. Ja, let's go, det fungerer. Okay, bare giv mig mats. Hvad er der? Er det en drag? Nej, okay. Okay, en af de 7 er her. Prøv faktisk lige at holde den lige her. Oh, wow. What? Prøv lige at sætte mig til der. Og så måske går det bedre. Nå, ups.
Lad os bare starte den derfra. Nope. Plus jeg tror det skal være noget af så. Okay. Hvis jeg løber herop. Okay, så er det farver. Jeg fucker meget hårdt op. En ny form for training. Ah. Lad os bare prøve at lade den køre hele vejen ned, uden at vi er det der bygger. Flot. Og så efter når vi kommer ned, så bygger vi. Dof. Okay, I see. Hvorfor skal det være så irriterende? Wow. Okay, jeg vil ikke give op. Det er så i dag. Hvad? Jeg er stadigvæk, jeg vil spille her nogle gange. Rap. Det var der næsten. Okay, lad os bare se hvor langt vi kan glide, hvis vi kører noget bakken i noget tid. Okay, det er så det længste man kan glide her. Hvad hvis vi glider herfra? Ja. Jeg så stadig lige langt. Ja, okay. Der er en max til hvor langt man kan komme. Okay, så lad os. 2 sekunder. Vigtigt at holde en clean og ren compound, og naturligvis også turen. Det er
Okay, er tilbage. How to choose your motherboard for your PC. What's up guys? I made a budget CPU buyer's guide a few weeks back and people seemed to like it. So here's another video kind of in the same vein. This one is how to choose the right motherboard. This time I'm taking the 3-level approach. So follow along if you're having a hard time choosing and let me know in the comments section down below what level you see yourself at when it comes to picking the right parts for your build. Excellent! The new Asus VG259QM gaming monitor from the Tough Gaming VG display series will provide through what those parts are and how to build your system, put everything case, determine the size or form factor. So if you're just getting started, you're probably most concerned about the basics. Will it work? And this is the level 1 skill level, which just means that you're focusing on the most fundamental compatibility questions, which for the motherboard are most related to your choice of CPU and case. For case compatibility, there are 3 common choices right now. ATX, which is a full-sized desktop motherboard and is the most common. Micro ATX, which is a little bit smaller, so you won't have as many board and is the most common. Micro ATX, which is a little bit smaller, so you won't have as many expansion slots down here for add-in cards, although usually there are 1 or 2 extra along with your main expansion slot for your video card. And Mini ITX, which is the smallest form factor and a great choice for super compact builds, but it won't have any PCI Express expansion slots apart from this main one for your graphics card. Full-size ATX provides the most room to work and expansion options for the future, as well as the most options for cases and motherboards on the market. Micro ATX is sometimes overlooked, so your choices in motherboards and cases might be limited, but I think it's a great option if you need a smaller system while still maintaining some room to go. Mini ITX is popular for super compact builds, but those can be more challenging for beginners since there's less room to work with, and of course there's limited room to grow as well. There are pros and cons to all 3 sizes. Let me see. Nej, jeg er ikke interesseret i den video. Ja, Micro ITX. Ja, den kunne have været større. But once you've decided what's right for you, limited room to grow. Those can be more challenging maintaining some room to go. Mini ITX is popular for super compact builds, but those can be more challenging for beginners since there's less room to work with, and of course you need a smaller system. Your choices and motherboards on the market. Micro ATX is sometimes overlooked, so your choices in motherboards and cases might be limited, but I think it's a great option if you need a smaller system while still maintaining some room to go. Mini ITX is popular for super compact builds, but those can be more challenging for beginners since there's less room to work with, and of course there's limited room to grow as well. There are pros and cons to all 3 sizes, but once you've decided what's right for you, just make sure that you get an ATX motherboard for an ATX case, or a Mini ITX motherboard for a Mini ITX case, or a Micro ATX motherboard for a Micro ATX case. Yes, you can put a smaller motherboard in a larger case. That's okay, it will just look a little weird. So if you're buying new parts, it's just generally better to match up the sizes. The other aspect of basic motherboard compatibility relates to your CPU. Physically, your motherboard will have a socket, that's usually right in the middle, and the CPU needs to be made for that socket. For AMD builds, the current generation mainstream socket is called AM4, and for Intel, they've been using socket LGA 1151 or 1151 made for that socket. For AMD, we'll have a socket, that's usually right in the middle, and the CPU needs to be made for that socket. For AMD builds, the current generation mainstream socket is called AM4, and for Intel, they've been using socket LGA 1151 or AM4 siger han. Men det har jeg selvfølgelig, men... MA4. is called needs to be
AM4, and for Intel, they've been using socket LGA 1151 or 1151 for 4 or 5 years now, but they're about to launch a whole new family of 10th gen core CPUs, as well as a whole new set of motherboards that will use LGA 1200, and you'll need the new motherboards for the new 10th gen CPUs. If you're just looking at the physical differences between a mainstream AMD and mainstream Intel CPU right now, the main difference is probably going to be that the AMD CPUs have pins on the bottom and the Intels do not. If you want to know why and what the difference is between those two types of socket, check out my LGA versus PGA video, and that should inform you. Simply put though, your socket types must match between the CPU and the motherboard, so an old socket AM3 CPU won't fit into a new socket AM4 motherboard, for example, at least not without breaking something. I wish to a new socket AM4 motherboard, for example, at least not without breaking something. I wish I could leave it at that for the sake of simplicity, but both AMD and Intel now have CPU sockets out that support some, but not all CPUs of that same socket. Intel, for example, launched products supported by the LGA 1151 socket starting back in 2015, but it was only around for 2 generations of CPUs, their 6th and 7th gen parts. When Intel launched 8th gen core CPUs in 2017, they also launched a new series of LGA 1151 motherboards, but they weren't backwards compatible with the 6th and 7th gen CPUs. So even though you're on the same socket, 6th and 7th gen need a 100 series or 200 series chipset motherboard, whereas 8th and 9th gen Intel CPUs need a 300 series motherboard, still with LGA 1151 though. Besides the socket, motherboards are commonly referred to by their chipset, a component that helps with communication between the CPU and other parts of the motherboard, so you will need to check your chipset too. For the sake of simplicity on the Intel side, if you want the latest parts in 2020, you should still with LGA 1151 though. Besides the socket, motherboards are commonly referred to by their chipset, a component that helps with communication between the CPU and other parts of the motherboard, so you will need to check your chipset too. For the sake of simplicity on the Intel side, if you want the latest parts in 2020, you should be getting a 10th gen core CPU, which is made for socket LGA 1200 motherboards, and an LGA 1200 motherboard with a 400 series chipset, such as Z490, like this one I have right here. More details on the difference between chipsets and what they can and can't do when we get to level 2 though. AMD now has 3 families of chipsets that might sport their current AM4 socket. The 300 series, and both of these are B350 motherboards, the 400 series, such as this B450 Tomahawk, and the 500 series, like this X570 motherboard, which they have just recently revealed will be the only motherboards that support their next-gen 4000 series Ryzen CPUs, which aren't expected until late 2020 or early 2021, but for support for those, you'll need a 500 series chipset. That's only relevant for people who are already considering an upgrade path to CPUs that aren't even out yet, but it is something to consider, and also the reason why you can't just say match the socket if you want that basic level of compatibility. If you want the end-all solution, though, for figuring out CPU and motherboard compatibility, and if your choices will work together, you will want to find the motherboard that you're interested in. Go to the motherboard manufacturer's support page for that board and find their CPU support list. This will tell you very specifically what CPUs are supported, and also if you'll need to update your BIOS for support if you're using a slightly older motherboard and a newer CPU that came out before the motherboard launch. So the motherboard would need an update in order to recognize the newer CPU. So if you just go ahead and purchase a board based on that advice from skill level 1, you should at least have functional and interoperable parts. But what about the extras? What else makes one motherboard good over another one? Level 2 motherboard buying means that you're paying attention to feature support and extras. Some of these are enabled by your choice of chipset on the board, and some are bonus add-ons that the motherboard manufacturers like Asus, MSI, and Gigabyte like to include to make their board potentially a more compelling option for you to buy. Now, a major selling point for some DIY builders is CPU overclocking support. Overclocking can be fun, but not everyone is into it, so if you never plan to overclock, you can get by with a less expensive motherboard, and also sometimes a less expensive CPU if you're talking about Intel. On the AMD side though, overclocking support is pretty straightforward. If you have a Ryzen CPU, it is unlocked for overclocking. Cool, that's pretty straightforward. Whether you're talking about 1000 series, 1st gen, 2000 series, 2nd gen, 3000 series, 3rd gen, or the, again, upcoming 4000 series, 4th gen, they're all unlocked. You do need a motherboard that supports overclocking as well though, but also for AMD that's pretty easy, as both their premium chipsets and their mid-tier chipsets support it. Premium chipsets for AM4 start with an X and end with 70, at least for now, so X370 for 300 series, X470 for 400 series, X570 for 500 series. The mid-tier chipset starts with B and ends into it, so if you never plan to overclock, you can get by with a less expensive motherboard. It is
1000 series, pretty straightforward. Whether you're talking about 1000 series, though, but also for AMD that's pretty easy, as both their premium chipsets and their mid-tier chipsets support it. Premium chipsets for AM4 start with an X and end with 70, at least for now. So X370 for 300 series, X470 for 400 series, X570 for 500 series. The mid-tier chipset starts with B and ends with 50, so B350, B450, and B550. AMD's 500 series chipsets are the only ones that also have PCI Express Gen 4 support, as long as they're paired with a 3000 series or newer Ryzen CPU. So if you need a very fast storage SSD, it might be worth your while to go for 500 series, and boards with that B550 chipset are launching June 16th. Overclocking on the Intel side also requires compatible parts, but Intel only allows overclocking on their CPUs that end with a K, such as the 9900s, but Intel only allows overclocking on A, if you're talking about 10th gen, and they must be paired with a premium chipset, which for Intel starts with a Z, or Z, I guess, if you're outside the US, and usually ends in a 70 or a 90, such as Z270 for the older LGA 1151 200 series boards, or Z490 for the upcoming LGA 1200 400 series motherboards. Overclocking CPUs and motherboards for Intel are more expensive, so here is where you can save some money if you do not plan to overclock by going with a non-Z series chipset or a non-K-SKU CPU. Chipsets can also determine feature support and peripheral connectivity though, so keep that in mind too. The AMD A320 chipset, for example, doesn't just not support overclocking, it's also a bit cut down versus B350 or X370 or B450 or X470, since it has fewer USB ports available, fewer SATA ports, and it also doesn't support features like two-way GPU setups. You may or may not make use of these features, so check some of the links I've added in the description if you'd like to see some direct comparisons between chipsets and what they can or can't do. I've also done a video on what you do or don't get out of a budget chipset motherboard, so check that out too. And then of course there is everything else besides the socket and the chipset. These are mostly things that the motherboard manufacturer might choose to add on. I will quickly cover the most important stuff. Starting with the memory slots. They only actually need to have 2 there for proper DDR4 dual channel support, but there should be 4 if you're buying an ATX or micro ATX motherboard. Just having 2 RAM slots is fine on mini ATX, but with 4 RAM slots, you can easily add more RAM to upgrade your system in the future. RGB, I usually consider lighting and RGB features to be an extra that is nice to have, but not what I shop for specifically. A lot of people really like RGB, so see if the board you like has lighting integrated, or it might have 4-pin non-addressable or 3-pin addressable RGB LED headers. I'm actually realizing that there are a lot of little extras that can go into a good motherboard, so I'm gonna point you guys towards my 5 favorite motherboard features video for more details. Here's a short list though of the 5 things that you should keep an eye out for. Surface mounted power and reset buttons are super convenient for outside the box builds and testing setups. An LED post readout is very helpful for troubleshooting a system that won't boot, and it will often default to showing CPU temperatures when the system is just up and running normally, which is handy. A BIOS flashback feature is also super convenient. This lets you flash your UEFI or BIOS without a CPU or memory installed. This is a somewhat newer feature, but so helpful, especially for these AMD boards that might be older boards but that support newer CPUs, as long as you update the BIOS, of course. Before, you needed an older CPU to get the board up and running in order to update it, but with this feature, you can update with no CPU or memory needed. This feature might go by different names though. ASUS calls it USB BIOS Flashback, MSI calls it BIOS Flashback Plus, but just double check that it's there if you want that feature integrated. I also like the option of having a clear CMOS button on the rear I/O, and the CMOS is sort of the long-term memory that your motherboard has. There's a very small amount of it, but it's what tells your motherboard what to do right when it's first booting up. Sometimes you need to reset your computer to factory defaults, and clearing CMOS is the only way to do it. With the button on the rear panel, you can do it without having to crack open your case, or in the worst case scenario, use a jumper directly on the board itself. Then there's fan stop mode, which doesn't run your fans at all if the system's not warm enough, or just simply advanced fan controls. System fans plug into your motherboard, usually, unless you have a separate fan controller, so having multiple 3-pin or 4-pin headers available is a really nice thing, especially if you need a lot of cooling in your case, but it's even better if there's a way to intelligently control them. Lots of newer motherboards let you set up a fan curve and more for each header on the board,
directly from the UEFI. You might also specifically be interested in integrated Wi-Fi, especially for a mini ITX board like this where you don't have as much alternative expansion options available. It is nice to have, but it is something that you can also easily add just with a USB plug-in adapter, so it's not something I mind going without if there's a board that I like otherwise. That's all for your skill level 2 though. Let's step it up one more time to skill level 3, which involves component and build quality analysis in your choice of motherboards. If level 2 was already pretty complicated for you, that is okay, because level 3 is a little bit more optional. It involves not just compatibility and not just feature support, but build quality, performance, and component selection for the stuff that's integrated onto the motherboard itself. Build quality is often what separates an $80 entry-level board from a $200 plus premium offering. This can potentially mean a thicker motherboard with more PCB layers for complex trace layouts between components that can help smooth things out while overclocking. It can also mean an overbuilt power delivery configuration, which is usually the stuff up here. These are the voltage regulating components that feed power to your CPU, again, which can help with overclocking, or it can mean just better cooling for those components. Again, helpful for overclocking, but also it's generally a good idea to keep your components cooler if you can to enhance your PC's longevity. Heat can be a killer over time, even if it's running at temps that are within design parameters. Now you might notice that a lot of these level 3 considerations are overclocking related, and with good reason. On one hand, you don't really need any of that stuff to run a system at stock speeds, although it should be mentioned that if you pair, say, the lowest end entry-level motherboard with the highest end top-tier CPU, like a 3950X on the AMD side, which is 16 cores and 32 threads with like a $70 entry-level A320 board, technically it might work, but it might have a harder time running at full throttle for extended periods, even if it's not overclocked. But on the other hand, it means that you can save some money if you know what you want and if you know that you'll probably never overclock. Getting an overbuilt board is okay for non-overclockers too, because it will probably run cooler and have more features, but I like a nice middle-of-the-road option like AMD's B450 chipset, which is about to get supplanted by B550 by the way, so you should get B550 instead. But the point here is that there are very viable $100 to $120 B450 boards that have all the entry-level features that you need, while also being built well enough to overclock if you want to. It's kind of like the best of both worlds, although boards like this extremely popular MSI B450 Tomahawk do miss out on some of those favorite features like surface-mounted power buttons and debug LEDs that you might get on a more expensive board. Oh yeah, and for any of you guys who are like, how do I do this level 3 thing? You can't really just check a motherboard's thermal performance or power delivery setup. So that's what makes level 3 level 3. You would have to test the boards and cross-compare them, or you'd have to take the heat sinks off and analyze close-up photos of the capacitors, chokes, and MOSFETs to determine how it is designed and what the peak power output potential might be. It's been a while since I've had the time to do that level of testing with motherboards, but fortunately I'm happy to recommend a couple YouTube channels that do those things regularly. They are Hardware Unboxed and BuildZoid's Actually Hardcore Overclocking channel. The gentlemen over at Hardware Unboxed do great comparison tests for my one CPU double motherboard that is other motherboard shopping, and if I may sum up, I would say that level 1 isn't quite enough. This is how pre-built PC shops make their money. They'll sell a high-end CPU like a 9900K so they can put that in the product listing, but then they'll pair it with a compatible motherboard that is otherwise bare bones. It is worth it to spend a little bit of time to get yourself up to level 2, because level 2 includes pretty much everything that most people really need to consider when it comes to functionality. If you think you have level 1 and 2 covered, then browse around for some level 3 style deep dives on the board that you're looking at. Level 3 is really for enthusiasts and overclockers, but meticulous shoppers can also benefit from educating themselves on these sort of hidden board features, and it's a great way to plan ahead if you think that you might want the option to dabble in overclocking in the future, particularly on the AMD side because there's less expensive overclocking unlocked boards. And again, a cooler running board with better power delivery is never really a bad thing unless you paid an insane amount of money for it. I really hope you guys have enjoyed this video though, and I will put relevant links through this build. There's going to be like a bit of a colour scheme theme going on. The reason that NZXT has sponsored this build is because they've got some new parts to show off. You'll probably recognise this case. This is the H510. Been around for a while. There's been various different versions. There was the H510 Elite that Leo reviewed. All that NZXT did with that really was swap the steel panel for a glass panel, throw in some RGB fans and an RGB LED strip, and airflow was still
pretty terrible. So the new version is this H510 Flow, and you can quite obviously see what's happened is a new front panel, matching cables. So before I actually start the build, just want to have a quick rundown of the hardware that we're going to be using. Obviously the case, power supply, and the CPU cooler are the ones I've already mentioned from NZXT. Motherboard is this NZXT N7B550. I think Luke reviewed this not so long ago. Check the video out if you want to see how this performs. CPU is an AMD Ryzen 9. Okay. This NZXT N7B550. I think Luke reviewed this not so long ago. Check that. Oh shit. Again. Ja. Piss. Fucking cool. Is she dead? Hmm? No. Ja, man, 4% fucking for det. Yeah. Shaking like a leaf. Rico. My goodness, doll, you're shaking like a leaf. Rico, you've had your fun. Pull up. Fuck. You down. Gently now, you just want to kiss the ground. Just a little peck, a smooch like you're kissing your sister. I said kiss it. It's okay. I'm just a silly. Oh, Marty? Unexpected item in bagging area. Remove this item before continuing. Oh, piss. Hello, are you my family? Angst for springt, okay, fanden. Hvad er her? Jeg er lige gået på defen. Jeg kan ikke høre en eneste video. Oh, Marty? Unexpected item in bagging area. Remove this item before continuing. Hello, are you my family? You don't have a family, and we're all going to die. I still see a shadow in my room. Can't take that. But who can resist this? Private, what's our rule about interrupting announcements? Jeg har set meme. Det var en tandbørste. Jeg har ikke set episoden, så jeg har ingen anelse. But konteksten er, men jeg ved det. Who can resist this? Private, what's our rule about interrupting analogies? Sorry, please continue. The moment's gone. Private ruined it. Sir, we're approaching our target. Giraffe, quarter pockets. Wait, wait, no, come on, wait. We take this shame to our graves. Agreed. You would not believe your eyes if 10 million fireflies lit up the world as I fell asleep. 'Cause they fill the open air and leave teardrops everywhere. You'd think me rude, but I would just stand and stare. I'd like to make myself believe that planet. Happy ding-dong birthday, you little scam. Oh, thank you.
ambassador. Let's move it. Kowalski, where does this aircraft go? From the odd shape of this bagel, I'd say we're headed for Paris. France? Forget it. Not with their tax laws. Then I would suggest a mid-air transfer. Affirmative. Peanut, peanut, skipper! Try pretzel spider. Bingo. Nej. Det der gør man ikke. Hvad er det her? Wrong, wrong, wrong. See us. Yeah, they're probably bored out of their mind. Wrong, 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 wrong. Meanwhile. You pillow fight like a bunch of little girls. Chimichanga. These pillows are filled with baby birds. Oh. Penguins. I say we let it ride. Then we'll pick up the hippies and fly back to New York in style. Can we buy an Airbus A380? Solid gold, baby. Sir, a solid gold plane wouldn't be able to fly. Kowalski will be rich. The rules of physics don't apply to us. Whoa, whoa, whoa! Apologize! Right. Oh man, we are so sorry. Well, apology accepted. Let's roll. Oh no. Lockdown, eh? What do we do? All right, everybody, stand back. I got this. Never mind. Well, you only get one chance at a first impression. Never mind. Well, you only get one chance at a first impression. What just happened? Where are we? What is this? We call it the Luxury Assault Recreational Vehicle. The car goes vroom, vroom. Step on it, boys! Gotta go fast! ETA to rendezvous point. 2 minutes, 37 seconds, sir. Man your battle station. Hey, wait! Nobody's in the wheel! Get back there! Taking him on the driver! There's no driver! Don't just sit there, fancy pants. Grab the wheel. Are you kidding? I don't drive, I'm a New Yorker! Move over, Miss Daisy. What are you doing? Zebras can't drive! Only penguins and people can drive! That's facts. What do all these buttons do? Nice one, Stripe. Crazy woman gaining! Our Omega-3 slick will take him down. Private, activate. Parkour! Michael! Parkour! Parkour! Extreme! Parkour! They see me rolling. He's good. Kowalski, intel. We need more power. Time to fire up Kowalski's nuclear reactor. That's a nuclear reactor? Nuclear. She's on the roof! But sir, it's not ready. The control rods will have to be calibrated, and don't even ask me about the uranium-238 blanket. Okay. To be calibrated, and don't even ask me about the uranium-238 blanket. Okay. Okay, Marty, you lost her! Maybe you can slow down now! I can't. There's no brakes. No brakes. Oh shit, I'm sorry. A way to commit, soldier. New York, New York! Kowalski, status report. So the good news is, this song is almost over. Well, that's music to my ears. And the bad news? The gear assembly is badly damaged, sir. It's only a matter of time before... Net! Circus owner no allow stowaways. I hear you, Rooski. Although the circus owner may allow stowaways, if the stowaways just happen to be the owners. Riddle me that. Hey, yo, what the fuck? Show 'em, boys. You have a deal, mi amigo. What do we know about owning a circus? You better know what you're doing. You're risking Private's community college fund.
I'll never be president. There's an angry mob outside and they're demanding their money back. I think we all know the right thing to do. I don't even know why we bought a circus in the first place. We had enough dough for a plane. Are you kidding me? You must have some money left over. I used it to buy tea and then have them capped in gold. Now I can eat apples. Sadly, I discovered I don't like apples. Psst. Senorita Bellbottoms. Tenemos una problema grande. Okay. Qué grande problema. Oh no, she's onto us! Shh! Don't make it any easier on the psycho. What are we gonna do? We'd better vamoose. Pronto. But we're not ready. We're in the middle of rehearsals. Well then why don't you lilt over, grab your peduncle and kiss Kiss me your goodbye. Come on, where is he? Bingo! That's not a red-blooded American promoter. I don't know what is. We need to get the show on the road. Right. Tell him the eagle has landed. The eagle has landed. Watch that. Monsieur, we both know the lion does not belong to you. Is that horrid woman? He's a fugitive from justice. You will turn the lion over to me so that I may put him where he belongs. On my wall. Bitch! Incoming! Outgoing! Wait! Up high! Hoo-ha! Down low! Too slow. Well done, Private. Did I do good? Nah, not really. I can't believe you lied to all us circus folk. Why the fuck you lying? Oh, hello? Gasp! It's Dubois! Where did you get this? I got it from the zoo. The hippies got ambushed. What? They're not even circus. That's Bolshevik! I never thought I'd say this on American soil, but the Ruski's right. 12 seconds later. Operation Afro Circus Rescue. Engage! Aye, aye, Skipper. Unleash the seal! I am a sea lion! Whatever! Det var en nice video. Og tilbage til det her. Og tilbage til at være muted. That review out if you want to see how this performs. For Kick N7 B550. So this is fundamentally based on an ASRock design motherboard, roughly the B550 Steel Legend, but it has some of that NZXT flair, as you can see from this quite attractive white covering. And don't worry, there is a black version if you prefer matte black everything. Clearly, aesthetics are one of the key design criteria for the N7 B550, but you do get some really good hardware too. So most notably, Wi-Fi 6E connectivity, and you get some special NZXT features, which will be particularly useful if you're already in the ecosystem. So stay tuned to see what this £210 motherboard brings to the market. Before we get into the main review section though, if you like what we do here at Kickguru, make sure you hit the like and subscribe button. That really helps us grow the YouTube channel and that really helps us out. Make sure you check out the written review on the Kickguru website. That also supports us really, really well. And if you want to support us even more, check out our social media channels and buy a cool t-shirt like this one. Let's get back into it. If we start off by looking at the aesthetics of the NZXT N7 B550, you can see that it's just absolutely glorious in terms of styling. Usually I'll refrain from giving an opinion or a hard opinion in terms of looks, but this is just a fantastic looking motherboard in my opinion. The black and white contrast works superbly well, and this cover feels really premium. It feels metal, it is a little bit plasticky in parts,
but you can't see any drops in quality, and structurally it's actually pretty sound. And one point I will say is that I quite like these perforated dot styling features. I guess they're intended to signal where the heat sinks are. They don't really do all that much fundamentally, but they do look pretty cool in my opinion. One notable exception though is any form of onboard RGB lighting, and that's really quite surprising given that it's just the norm for £210 motherboards in today's market. And then I guess the other aesthetic point to note, which is also functionally quite useful, is with regards to the connectors. They're all placed around the edge of the motherboard. We get quite a lot of right-angled connectors, so clearly NZXT has put a big emphasis on clean cable management, and they deserve credit here. But let's dig a little bit deeper with a closer look at the motherboard. If we come around to the top edge connectors, you can see an 8+4 pin for power to the CPU. That's good to see. Probably not going to saturate 8 pin, but it does give you a little bit of redundancy and backup. You've got a top edge fan connector, which is one for the CPU and one for an AIO pump. Now I typically don't like one for the CPU, but NZXT gets away with this because you've got 2 more 4-pin system fan headers right on this top edge, so you do have access to 4 4-pin connectors. And then also up here, where you'd usually find a 3-pin and a 4-pin RGB connection, you actually get NZXT's proprietary RGB connection. So you get 2 of those if you want to integrate the motherboard with your NZXT ecosystem partner in hardware. Good to see. Obviously a vertically orientated 24-pin connector, and next to this we get an internal Type-C header, and this does run at 10 gigabits per second USB 3.2 Gen 2. Jumping around to the SATA area, we can see 6 right-angled SATA 6 gigabits per second connections. All of these 6 gigabits per second connections run from the B550 chipset. Next to this, we also have 2 internal 5 gigabits per second USB 3 headers. 2 right-angle connectors is good for cable management, but it's not very good for redundancy, because if your case interferes with one of them, it's going to interfere with 2 of them, leaving you with no front panel USB. Jumping along to the bottom edge connectors, star of the show is clearly the triple USB 2 internal headers. That is absolutely fantastic. Big credit to NZXT there. I don't know why competing vendors don't go for this, because it's such an easy implementation. You do also get standard RGB headers down here, so you get a 3-pin and also a 4-pin 12 volt, so that's good if you have non-NZXT RGB components in your build. And then you get 3 more 4-pin fan headers positioned down the bottom of the motherboard. This takes the total up to 7 for the entire board, which is a really impressive number, and they do run at 2 amp current output if you want to run an all-in-one pump, for example, or splitters. Very good for the fan connectivity options. And then the other point that I'm really happy with along this bottom edge is the onboard power and reset buttons. Really good to see, excellent for troubleshooting, and we also get 4 debug LEDs. If we now focus on the expansion slots, the top full-length steel reinforced one is PCIe Gen 4 by 16. The secondary full-length slot actually runs at CPU, GPU, 500 gigabyte core for PCI storage socket, AMD Ryzen 9 5900X. Put it in the socket. Fuck. These upcoming
søg YouTube. Det er dem, der hjælper bedst. Socket for Ryzen 7. Socket AM4. Hvad har den her? Også AM4, perfekt. Uh, 3000 til 3600, hvad står der her? 3000 til 4000 og 5000. Okay, det er fint. Ja, det var det samme, ikke? Jeg har ikke hørt noget. PCIe Gen 3 by... Yeah. Easy enough. One thing that I kind of like about this motherboard is the way it looks. It's got the typical NZXT. Jeg kan også bare hoppe heren. Heren. Copy. Og så paste. M4, okay. Okay. Expansion slots. Audio integrated. Video, no integrated graphics. Memory upgrade. Det er bare vores noget i 3 dage. Der. Jeg håber, du er fedt. Ja, det er lige fedt. Find ud af det. Ja, hvilke specifikke har jeg? Der. Nu vil jeg starte i sving. 7, 7370X. 00X. Okay, er det match til det? Nej. Okay, den supporter det.
Oh, nice. Det var ju bara väntat länge. var ikke sådan overrasket. Være noget. Ja. Jeg tænker på at CPU. Ja, det her er X. Does empty. Support overclocking. If finished. Okay, det er ikke så meget igen. Det er basically den samme, bare med den er den sætter på. Okay, men begge. Okay, så jeg kan godt have den her teknisk set. Ja, okay, der kan jeg slukke for. Ja. See, understated look with these covers over everything. So these are like got magnets on the front and then a clip at the back. It's clip them in and they stick in place. So they're the covers for the M.2 drives. The only problem with these, they look nice and everything, but they kind of force you into running your M.2 with no heatsink, which is a bit of a problem when you've got something like this Corsair MP600 that gets pretty toasty when it's worked hard. So we're gonna have to run this bare. So luckily this comes off quite easy, this heatsink. There's just like 4 tabs that you prise back with your fingers. And then it just comes apart like that. Pop out the screw. This is our Windows drive, so I'm going to put this in the top slot. Secure it in place with the screw. And then this Kioxia XG6P. This is going to be our additional storage drive. That one's going to go in the bottom M.2 slot. Secure that one down with the screw. Put these panels back on again. No passive cooling on those M.2 drives, but does look quite slick looking, that motherboard. Next is the memory. This is a 4x8GB kit, so 32GB in total. DDR4, 3600 MHz, C18. While we're at this stage as well, I'll remove the stock AM4 mounts. And then just screw these 4 AM4 mounting posts in position. It's a good idea to get this bit prepped up ready before the board goes in the case. So just pop those in position. Sometimes as well you could always maybe at this point install the actual CPU block. I don't think I'm going to do that in this case because it is quite a compact case. There's not a load of room and I want to mount the radiator to that front bracket as well. So I'm not going to install the CPU block in this case, but sometimes you can. Sometimes you've got space to
install the CPU block, and then you can lift the board with the radiator and everything attached, then screw your radiator in place after if you've got a bit more space. The plan was originally, I was thinking maybe I could use the extra 2 of these Air RGB2 fans that came with the Z63 and put one in the top and then one in the back. The only problem is these are 140mm and the back fan mounting only accepts up to 120mm fans, so the white ones won't fit in the back, which is a bit of a shame. And I'm not sure whether it's a good idea to install one white one up the top and have a white one and black one near each other. So what I might do is just take the Air F fan that came pre-installed to the front of the case, move that up to the top, install the AO in the front, and I'll just have to have these 2 white fans at the front with the RGB hopefully glowing through that perforated front panel. So as I showed earlier, just loosen off these 2 thumb screws and then this radiator bracket should just pull out, which it does. I've disconnected the fan. I can refit this fan up in the top here. Screw that in there. Remember which way round this goes, so that's the top. I want the radiator on one side and the fans on the front here. There's little cutouts to push the fan cables through. There's also this little RGB cable as well that needs connecting up. So this just links the RGB lighting on both fans. One connection plugs to the out terminal, and then the other one will plug into the in terminal on the other fan. And we need to try and hold this all together while installing these screws. Now I can pass the fan cables through the other cutouts in the chassis frame. And hopefully this bracket containing the AIO should go back in position pretty easily. It's a bit of a squeeze, but it does go back in just. Definitely not the easiest fan radiator bracket I've ever used, but it does fit in just. There you go, you can see it's in place, screwed in position. Fan cables come through, so we're ready to drop the motherboard in. Motherboard's in. It wasn't too difficult, but it is rather tight up there. I can see why there's no top AIO mount really. You'd really struggle to get radiator in there and clear like the VRM MOSFET, you know, the heatsink on the VRM MOSFET and stuff like that. Memory as well would probably be in the way, but it looks like there's still just enough room to connect up your EPS power cables and fan cables at the top, so get that motherboard screwed in position. Next we can install the CPU block. You need to take this plastic cover off and then remove the Intel bracket so that we can install the AMD bracket. So that's ready. There's no need to apply any thermal compound to the CPU because you can see it's already pre-applied. And it's just the 4 thumb screws that hold it in place. Just tighten them up finger tight until the CPU block contacts with the CPU. And once you've got some contact, just tighten them up from corner to corner to get even pressure. You probably can't see on the camera, but the NZXT logo is in the wrong orientation, but we can just rotate this top cover and then that puts it in the correct position. To get these cables plugged into the CPU block, I've actually had to remove one of the sticks of memory. It's a bit tight there, so I'm just going to see if it actually fits back in position. You can see that it does, but those cables are very close. I've actually had to kind of bend the USB cable. And the other thing as well is it doesn't leave you really any space to sort of tuck these cables down out of the way. So
They just have to kind of trail up the side of the last memory module and then over the top of the VRM heatsink and then out the back. It looks a little bit untidy. It could have been a better solution for that, but that's just the way it is really with these kind of AOs that have LCD screens and you know, all controlled by specific software. So they are a bit untidy, but we can continue at least. I'll plug in the header for the pump into the board up the top. Try and tuck that cable away as best as possible. The other thing as well, we've got this fan installed up here, so if you don't tidy your cables up, that's the problem you'll have. So you just need to make sure with this case, because there's such little space between the top of the motherboard and the top of the case, just be careful where your cables are going, because they could quite easily get trapped in a fan and you've got problems then. I think what I'll do, just to make sure that nothing gets trapped in that fan, I'll just try and zip tie them all together out of the way of the fan, like that. Along the top edge of the motherboard there's two system fan headers, so I've connected the top and the rear exhaust fan up to those two headers. You can see also I've installed the 24-pin black and white cable extension. If you spin it round, you can see that this channel that's designed to direct the 24-pin cable in the right position, it's not really useful if you're using a cable extension. You can't get this, you know, the connector in there. So what I've done is I've just used that as kind of an anchor point to get a zip tie to it, so it's held in there. Not brilliant, but it works kind of. So we've got the PCIe cable that's permanently connected to the power supply. I've just bundled that up because we're not going to be using that. We will be using one of the EPS power and we'll be using the 24-pin, but that might need to be bundled up a bit just to be shortened so it reaches here. The EPS, it's an 8-pin and 4-pin on this motherboard, so I'll use that one that's permanently connected, and then I'll have to use one of the modular cables as well. I'm also going to attach a SATA power cable, and then we've got these two white Corsair cables that are going to be the PCIe cables. I'm going to remove these Corsair cable combs. They're alright, but I don't really like the look of them. They're a bit too chunky. I've got some others that'll be a bit more subtle. So let's install the power supply. So I'll connect up that SATA power and the other EPS power, PCIe cables. Like I said, these are not extension cables. These actually plug in directly to the power supply, and I checked these out before we started this video. Pinouts are exactly the same between the Corsair cables and the NZXT ones, so that was a stroke of luck. So power supply slides in from the side pretty easily actually. That's good, plenty of space for the power supply to slide in. Pop some screws in. Screws in from the back. The game itself matches you with other players at your skill level. This means you get good just by playing more and having fun, and so you win the first game of League of Legends along forward. You can, your friends can, sexy or even there is begin to understand other champions like Lux with her own and teach the victory.
As normal. Sometimes you get the little panel that pops off of the back of the case. You screw that to the power supply first and then screw that to the case, but with this it's just insert the power supply from the side and then screw it in position. That's the power supply fitted to the case. I wouldn't say it's installed because, as you can see, we've still got plenty of cables to sort out and manage, so that's what I'm going to do now. I'm going to spend a bit of time on managing these cables, try to make them look as neat and tidy as possible. It shouldn't be too bad in this case. It looks like it's got reasonable space and areas for cable management, so we'll sort the cable management out, install the GPU, and then we should be about good to go. Build's complete. It's definitely got a unique look to it. I've never built a system that looks like that before. There's no hiding away from that minimalistic look that NZXT seems to have going on with most of their products. It's not a bad white build. It's a shame we couldn't have got a white GPU. If there's any connoisseurs of white builds out there, let us know in the comment section what you think of this one. Is it up to standard? Overall, it wasn't a bad case to build in. There are a few issues, shall we say, that I had with it. Lining up of the GPU wasn't brilliant. I had to move the PCIe slot cover below the GPU to get the screw holes to line up, and never usually have to do that with that card. The main issue for me was cable management. Up at the top, the cutout at the top to get the EPS power cable through wasn't really big enough. If you push your EPS power cable through, pulling it back, it gets stuck, and it was a bit of a pain. Not much space up at the top there either. We only got a 120mm, 25mm thick fan in the top there, and it was really awkward plugging in the EPS power and any fan cables and stuff like that up there. It is a compact case, so it's not a great surprise, but if you were to put a 120 AAO in there, to be honest, I don't think you would be able to get one in there. It'd be a struggle. And the cable management around the back of the system as well. I can imagine it is okay if you're in NZXT's perfect cable management world and you're using that plastic
channel for your 24 pin, but if you slightly deviate away from that perfect world, like we did with the extension, that channel becomes absolutely useless. And if you remove that plastic channel, then there's nothing there to help you with cable management, no eyelets or anything like that to tie the cables down to. Like I say, if you're in the perfect world where cable management does exactly what NZXT want you to do, it's probably alright, but if not, then you're in trouble. Also, that mounting bracket system for the front fans and AO, it's a bit fiddly. I found it quite awkward to fit it back into place with the radiator and stuff there. It would probably be easier to do it without that. But this isn't really a review as such, it's more of a build video, so who cares what I think. So the main reason we're here now is to see if the airflow's improved with this front panel. So what I'm going to do is run my usual thermal performance tests. I'll have Cinebench R23 running at the same as Heaven benchmark, so that should give enough load on the system, on the CPU and the GPU to heat up the whole system. I'm going to run that test in a loop like for 30 minutes, so that'll again give the whole system enough time to get up to its steady state temperature. One thing I want to do really is test the difference between the new perforated airflow front panel and the old solid front panel. However, I don't have one of the original H510s with the solid panel, so I'm going to improvise a little. So what I've done is I've just stuck a piece of A4 paper to the front of that perforated funnel. I've sealed it round the edges with masking tape, so now we've got an NZXT H510 with the solid panel, so I'm going to improvise a little. So what I've done is I've just sealed it round the edges with masking tape, so now we've got an NZXT H510 with a white front panel. No, seriously though, that should replicate the stock or the original solid front panel of the H510 pretty well, and also because the original H510 had that vent on the right hand side panel, I've just pulled the panel away and left a small gap and then just taped the panel in position just for this test. So I'll run that thermal performance test now with the case as it is in its modified kind of state. I'll also install this tempered glass side panel as well, and then when we've run the test with the case like this, I'll run the test again and then I'll be back with some results. So the case front panel is back to normal again. I think it looks better like that than it does with the A4 paper on. That also means that we've completed the thermal performance test and the results were quite dramatic. The chart's showing the delta temperature, so that means that the ambient room temperature has been deducted from the actual temperature readings, and as you can see we have dropped a massive 13 degrees C off the CPU temperature with the perforated front panel, and also a healthy 5 degrees C lower on the GPU temperature. Må se hvor langt det når i den her video. Ja, det er den her. Prøv at se hvor langt jeg når i den her video, mens du har været væk, mor. Jeg har set andre videoer også. Perfect. As well, so that shows the perforated front panel is doing a really good job with airflow, and it's very similar with the noise levels as well. With the perforated front panel fitted, the system runs approximately 4 decibels quieter, which means that a case that has good airflow also helps to reduce noise levels as well, because the GPU fan isn't having to work as hard to keep the GPU temperature down, and that is where the most of the noise was coming from in this system, from the GPU. Found in the past with thermal testing of cases, if you remove the side panel, front panel, the GPU temperature drops and therefore the fans don't have to work as hard, so you actually got a quieter system the more open it is. So thanks for watching guys, I hope you've enjoyed this NZXT white build video. If you have, don't forget to subscribe and hit den her hurtigt. Ej, ups, what the fuck. Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg havde den tændt. Den her rykker lige. Ja, jeg kom til det ved starten, mor. Så nu, jeg tror, man skal spille Arena igen nu. Hvad? Jeg tror, man skal spille Arena igen. Skal? Jeg tror, man kan. Ja. Det er på de 7 siger det.
Ja, det er klassikeren. Og den crasher. Nu crasher. Ind i Compete. Er din crasher eller er min crasher? Nå, Din. skam, ja, Nu er I den, know. ja, nu er den tilbage. Nu er den tilbage. Nu er den tilbage. I know. Prøv at finde play. Lad mig se. 2 sek, men det er fordi jeg er ude af den. Det er ikke det er fordi det er nu jeg hopper ind på spillet igen. Og det er nu den kommer til at være sort lidt. Og så efter lidt tid, så kommer den til at fungere. Jeg ved ikke hvorfor. Okay, det ser godt til, at den kommer til at fungere, så jeg skal ud, og så ind igen. Jeg ved ikke helt, hvad den sidder og fejler. Ja, nu er du inde i din stilling, ja. Nu er vi inde. Lige vi lyser. Vi lyser, hva'? Ej, ja vi gør. Jeg er guld. I know us. We ain't got those hoes. Hvad her? Var det dig, der fik sidste kill, eller var det mig? Var det det? Vandt vi sidste runde? Sidste runde vi spillede. Hvad havde du nogle? Så vandt vi ikke, vi tabte, så ingen af os fik Anplads. Præcis. Men Så sidste... Ja, hvem fik sidste kill? Vi har kun fået et. Jeg tror det... Nej, hvis jeg er det. Ja, så jeg tror, det er måske derfor. Hvad? Hvad er det Lumberjack? Det er Lumberjack upgraded. Lumberjack. Lad os bare kalde den for Bomberjack nu. Upgraded. Det er Lumberjack, der bare blev upgraded. Ja, basically ja. Lumberyard. Bruh. Imagine de kaldte det for Lumberjack, det kunne være så fucking sejt. Så vi snart på en modstander. Mo, jeg har et telt til dig, hurtigt. Du nægtede bare. Fordi jeg får snart et snipe, det er derfor den nægtede det, spiller nægtede det. Men det er helt egen really, fordi den ved Mohammed, jeg får snart et snipe. Lige før da jeg kiggede på kortet, ikke? Jeg læste bare Lumber, jeg tænkte, Lumberjack, no way. Og så Lumberjack. Nej, jeg så det, det ligner meget Lumberjack, det var ikke en Lumberjack. Ja, og så da man kiggede på kortet, så var man også sådan, no way, det er fucking en Lumberjack. Så, det er det ikke, det er bare, de navngivet det noget, men hvad hedder det? Logjam, Lumberyard. Logjam, Lumberyard. Op, der bliver det med metal på som så. Jeg vil ønske, at der var en side grade AR og side grade shotgun og sådan noget. Ligesom for, at de hedder side grade, så det, man kan kun få den ved et side grade. Og de er et par, hvad det der, liv stærkere end dig. Eller stærkere end det er godt, der er falsk. Det er lige for mig. Er de herovre, eller skår du bare? Nå nej, det sniper du. Der er en her. Og så er der en på den anden side. Ja. Op på taget, der twitcher om, så jeg bliver bare stigende. Og så er nogen, der bruger det her med bil. Men shift er meget langsomt. Der er meget delay på shift, jeg tror. Jeg har noget til dig. Det er ikke noget. Så, ups. Vi skal have en til teammate, så kan du revive mig endnu hurtigere, mor. De står på nogle andre, så lige nu vil det ikke gøre noget. Reboot? Question mark? Det kan 80. Det kan 80 på. Han stopper med reboot. Det var et træ, jeg skød efter. Wait, what? Det er faktisk ikke fra. Jeg ved ikke, hvor mange der er herude. Nej, det ser ud til en masse. Jeg tror, det her nok bliver en af vores dropsteder. Hvor er det overhovedet, vi er henne? Når vi er deroppe. Okay, det var derfor, vi ikke lagde mærke til stedet. Jeg kiggede ikke engang.
får det i går, tror jeg. Jeg sælger lige deres bilvogn, så de kan have et bil. Du viser der. Og jeg har snapskud. Nej, men jeg har en bil. Jeg tænkte så, prøv lige med hånden, vi tog sidst snapskud. På måske for en udspiller. Du kan snappe right nu. Jeg ved ikke hvad right nu. Sidearm pistol. Jeg kan pushe den. Lad mig det, vent til jeg kommer. Nej, så vi kun. Jeg sidder her og prøver for en vinkel. Jeg tror du spotter om vi kan pushe den. Nej, prøv for en vinkel på den. Nej, prøv bare at få en vinkel på den, men det er næsten den første måde. Nogle andre biler, ja, det var bare smut. Ja, vi har sådan en bil, skal vi tage den? Ja, lad os bare smutte væk herfra. Ja. Bare bil. Ja. Jeg sidder inde i den. En af de stille, der flyver væk, Nico. Og jeg misser mig væk. Ja, jeg misser mig væk, han er væk langt væk. Kisten, hvis du er den. Hvad er kisten? Åh, shit, de er ovenpå, Nico, de er ovenpå. Jeez. Jeg tror ikke, de vil lade os køre væk herfra nu. Vi ser hvor de henne. På mig. De var ovenfra. Men jeg ved ikke præcis hvor. Vi kan bare bruge biler og køre væk. Heller ikke der. Så flækker den efter, når jeg ikke har kørt nogen kart. Det var ikke det hver land der. Vi fik intet med os. Jeg fik mat. Det der. Jeg tager den, jeg har den. Nå, det var ikke det, jeg kiggede ikke det derfor. Lad den vælte træet, tror jeg. Også bag os. Lad os bare bruge det til ind, så jeg kan få noget mere med healinger. Hvis vi bliver ham lige nu, så har vi ikke noget til at gøre noget ved det. Og lad os lige prøve. Lad os se foran os. 33. Jeg bliver ikke snappet med selvfølgelig klatter. Eller når han lander. Når han bygger vægten i hvert fald. Skal jeg prøve at skubbe dig, så du fyrer mod den? Der er nogle andre, der skyder efter mig. Hvor fra hvem? Ham dernede. Der er en oppe på broen nu. Jeg slår mig hoppe en bil der. Unlucky. Ja, jeg tager bare herop. Jeg tager bare der. Jeg så nogen. Ikke jeg så nogen. Deroppe, men de vil ikke deroppe noget, når det er helt deroppe. Jeg shot den hernede, der. Efter du har rebootet, prøv at bombe bilen, om du også selv. Måske hvis du slår eller noget. Jeg ser to minis. Ja, der var der bare 3. Her er sådan nogle skud, her er sådan nogle skud. Så her har du nogle våben. Jeg tror, jeg kun har brugt for 2. Jeg tror, jeg kapper med 2. Det var det sidste. Hold da, vi kan bare pushe den. Det var. Ja, jeg pusher imens. Fuck sake, jeg mangler kronen. Jeg ved ikke engang, hvad den betyder. Jeg mangler den bare. Bare til den anden. Mit skud, det er nok også.
Så er det nok at spille. Andre. Så nu. Hold. Der er så mange, Nico. Der er så mange, der spiller lige nu. Ja. Og de skyder så fucking hurtigt. Der er andre igen. Meget skal der være der. Bare for backstab mig. Der er blevet 6 gange ses allerede. Altså det var spil, der spil, når man bliver backstab så mange. Og jeg har lige reddet mit liv. Igen. Og den er i liv, stadigvæk. What? Kom nu. Lad nu være. Lad nu være. Lad nu være. Det er ikke for et liv. Kom igen. Det er sidste for et liv. Der især to i ham for vidt, der er låst væk. Det er ikke stærkt. For den, de får så et liv, jeg nok sige. Er du rich? More weird than saying. No, what the? Like when you get a Slået så meget. Ja. Nej, slået vi meget. Nej, det er min hånd. Jeg har... Ved du på hvad? Han sidder bare helt. Det var sådan. Ja, jeg tager lige min hoodie af, så. Ja. Der er en pistol deroppe. Der er 2 pistoler og pistol der. Jeg har en AR her nu. Jeg har en pistol, så... Så jeg prøver at holde med en ude. Jeg er en ude for 27 jeg. Der er ikke til, der glejler. Vi så alle mine skud på ham. De 22. 88 side. Jeg har 22 oppe tilbage. Go. For 100 meter. For 104 meter afstand med pistol, Nico. That is just crazy. Ham jeg har dræbt. Ja. Han er længere dernede. Deromkring. 104 meter deromkring. I vil prøve at holde øje med, hvis der er flere. Jeg tror det var flere, jeg så det. Du har nakket ham. Det er deromkring, det er der, fordi der var 104 meter, jeg kunne næsten ikke se ham. Tak. Ja. Ja. Rocky Real.
Vi har jo lige haft Risky Reels. Hvorfor skal vi have Rocky Reels? Ærligt talt, det er basically det samme. Rocky Reels er virkelig den dårligste rip-off Epic nogensinde har sat på. En virkelig særlig pure. Minder mig om Tfue fik aldrig The Grotto tilbage. Hashtag rip Tfue. Jamen, han spillede heller ikke. Han kan forestille sig bare stoppe efter sin sidste år, og så forestille sig, når han vil tilbage, så skal han stå der. Han sagde, at han gerne ville starte, når Grotto kom tilbage, ellers ville han ikke spille. Du får mange penge på det, men vi tydeligvis går lige efter hans. Hvor er du henne? Med Chucks. Nå, okay, ja. Har du flash? Ja. Der er flere dernede, der er flere her. Jeg prøver lige sådan. Og sniper, jeg har fundet sniper igen. Come on, alle. Du taler det som hvis du ikke ville have den. Bare drop mig den så. Jeg sagde, come on, jeg er glad. Så come on. Så giv mig den, så glad. Nu du kan få den her transsniper, hvis du har det. Der. Jeg vil gerne have din sniper. Det du har. Jeg har også i grøn. Kan du være sød med katten? Ja. Okay. Det der var en AR-mod. Hvor du med katten. AR. Må jeg det mindste få ammo-skud? Det er, hvad er det? Ammo-skud. Hvad? Ja, ammo-skud. Jeg elsker der glide, fordi du kan bare glide noget af en bakke, så du kan miste damage. Og så lad os rotere. Lidt ligesom her, prøv at se. Nå. Du roterer, du prøver bare den hele vej. Ned ad bakken. Ja, det er og... Vi kan tage splash deroppe. Og på toppen, jeg kommer mere sne til mappen. Ikke mindre. Der er lige poppet noget sne op noget på gulvet, lige foran mig. Foran mig? Ja, sne. Du behøver ikke at skyde efter det. 90. Personer? Der er en person, jeg har andre for 90. Okay. Ja, de har med klar så... Oh my god, han rammer 480. Nej, her. Jeg vil tage lidt med rådet, fælder. Jeg svarer, at jeg er hele deres backup squad. Jeg svarer, der er sådan en skrald. Jeg har ikke snappet kategorien, og jeg vil tage. Jeg rammer for ham, hvis han rammer for helt. Det er shit. Jeg fik den her map, den er for lille. Mappen er for lille. Jeg synes det. Seriøst. Hvad? Synes det? Jeg svarer, jeg synes. Jeg tror aldrig, jeg har mødt et sted, hvor der er en eller et hold. Ligesom at vi kom i fight imod et hold. Indtil videre har vi bare været i fight mod 3 eller 4 hold. På en gang. Ja, det er fordi vi laver de der... Ja. Vi er det eneste, der udforsker stederne. Men også senere, så kommer man stadig til at møde nogen, når de roterer fra et sted. Ja. Ja, det er jo pointet. Okay, hvilket sted var vi mangler ikke nogen navneskade. Vi mangler ikke Pure Ice, man.
Så hvor et eller andet. Ja. Der er ikke noget loot med. Det var bjerg, så... Ja, vi finder ud af det. Det er sjovt at spille, det er bare ikke sjovt at spille det meget. Fordi efter noget tid, så begynder det bare med at være kedeligt, fordi du oplever bare det samme igen og igen, og du møder hele tiden, eller du dør hele tiden på den samme måde. Men jeg ved ikke hvorfor, jeg synes det er fordi der sniper i det. Jeg har lyst til at spille det mere, fordi der sniper. Nå. Det er derfor. Jeg kan godt lide mappen, jeg kan godt lide den her chapter, jeg synes bare... Våbne. Der er nogle våben, der er sindssygt, men der er også nogle våben, hvor det er umuligt. Nej, jeg er tilfreds med våbnet, det er ikke det, jeg føler bare der folk, der er for mange folk. Ligesom, alle er op i ansigtet på dig. 0,2 sekunder. Og hvis du presser deres box, så når de at heal. Hvis du presser deres box, ikke at de editor på dig, fordi det kan du være klar på. Jeg taler om, så kommer der et nyt hold og fucking spreader fra siden. Så er det dig, der stikker af, og så er det dig, der dør. Det sker helt så seriøst. Det sker helt tiden for mig. Jeg føler, at det er nok den eneste grund til, at jeg synes... Ikke at jeg ikke kan lide den, men det er nok det eneste, jeg synes, der er lidt dårligt ved den her chapter. De har fikset det. Og Nico? Ja? What? Er det... Ja, okay. Nico? I know, jeg har en. Jeg er allerede i gang med at prøve med at tage en. Please, don't let me down, Epic. Don't let me down. Har du gjort det nok? Don't let me down. Det var måske ikke sådan, man gør. Jeg husker lidt Crash Crash at det kat. Jeg skulle også spille på controller dengang, så jeg var ude. Ja, det går vi næsten alle sammen. Ja. Don't let me down. Down. Det kommer. Måske, jeg er faktisk ikke sikker på, hvordan man gør det. Jeg ved ikke, hvordan man gør det her. Så jeg er ikke sikker på, om man gør det rigtigt eller ej. Fordi sidst jeg gjorde det var på controller, det er lidt sværere her på tastatur. Det er åbenbart W, der løfter dig opad. Der. Og så gør den. Jeg har allerede bygget en bjerg. Nej, det er også det bjerg i spillet. Hvad? Det er også det bjerg i spillet. Deroppe. Jeg kan ikke se noget bjerg, der er en der, Nico. Jeg kan op og tjekke. Så jeg tager direkte ned og... Lav 2 eller 3 ramper. 2 skulle være nok. 2 ramper? Ja, det var sådan, man plejede at gøre det. Nice skin, mor. Nej, der var vi. Nej, men fortæl. Jeg failede. Lige meget, hvad kan jeg der? Der faldt den ned igen, der faldt den ned igen. Der er en rotation. What a legend. Derfor mister jeg lækker. Det er derfor mister. Jeg er på den anden side af vandet, hvor du er. Nå, der er noget. Okay, jeg attacker den bagfra. Det er ikke så til at miste styrer, fordi jeg får lidt lækker. Men jeg tager den bagfra. Jeg kan godt crash over hovedet på den. Det er helt under vandet næsten. Jeg kan faktisk crashe. Vent, der er 2 hold. Pas på. Igen 2 hold. Han kan snakke en. Jeg så det. Jeg pusher den. Bare spray deres væk. Så det... 182 mand. 182 mand, Nico. 46 i hovedet. Nice. Ud med ham. I love sniper. Derfor jeg sniper seriøst. Jeg kan snipe, tror jeg dem. Og det er derfor, jeg elsker quad crasher. Fik der på den anden side af dem. Selvom det ikke var mening. Det var meningen. Ja, det var meningen. Det var meningen, at jeg skulle komme den over, men jeg vidste bare ikke, der var folk.
Det var hvad der ikke var meningen. Ja. Ikke fordi jeg klager. MK7, jeg tror den bør. Og så, hvor Han han... starter skud, han starter skud. Op på bjerget, op på bjerget. Der. Sådan der. De roterer længere tilbage. Det er dernede. En af Jeg dem ved hvad, roterer jeg skal dernede. træne i creative. Hvad? Cross crash rights. Kom, lad os push ham. Hvad tror du fri for skole i morgen? Hvad? Hvad tror du fri for skole i morgen? Mandag i morgen? Ja. Fuck. No clue. Sådan her med mig lige nu. Ja. Jeg er på vej op ad det her bjerg. Så vi Ja, han. kommer præcis fra den samme side. Bare man kan den. Han er helt, han er helt. Jeg har set ham, jeg har set ham. Og han er sniper. Shit, jeg healer. Han pusher, bare spil. Nice. Ja, men jeg skal prøve at ramme. Ja. Det er fint. Jeg bare... Luder. Der er en ny. Ja, jeg har ikke noget match. Jeg vil se Coin Fan og... Fuck you. Nu står I igen. Du. Nice spil. Det er bare på sin shots. Det er fint, det er der kommer. Det er sådan man genkender om de luder eller. Ja, egentlig. Så lowground_galaxy. Jeg er rimelig sikker på at de kalder det for dickhead_socket. Let me down. Let me. Let me down. Hvor vil den? Ja. Don't let me down. Hvad betyder det der X, I? Ja, jeg har forstået det. Fucking shit. It's just yeah, well, sometimes I think about it too. Late night, I think about it too. Jeg har ikke Mark. Push. Here. Let's get no woman. Jeg sagde, jeg har lige været på taget, under taget og fucking inde i huset nu. Er vi døde? Nederste etage, jeg kan kun have en chest. Yeah.
Happy mom. Sometimes all. Men jeg fik en epic shotgun. Epic pump. Der er nogle våben herude. Det er perfekt. Der er en AR, en SMG. Nu har jeg bare fået den er minus. Det er det perfekte. Det er sniper. Det tager små. Ja, man. And your shit. Oj, parachute. Det er noget. En ny sniper til dig. Alrighty. Jeg kan godt lide, at man har også, hvad det der, 3 skud ind i en sniper. Ja, det er det. Men det tæller det one shot. Og hvem er mini? Selvfølgelig. Nå, jeg ikke nemlig krabbe, jeg ved ikke hvorfor. Ja. Ikke noget. Er du, må jeg vide? Ja. Hvorfor? Fordi ild smelter is. Jeg kan godt lide det der ild, det kommer bare ovenpå Jeg er død. Jeg er død. Få en god demo. Lige hvorfor? Må jeg vide hvorfor? Hvorfor skal du dø? Jeg får tage sådan der, hvor jeg share med shield fra. Ah, det var tilfældigt. Hvis du forstår, det var sådan mega tilfældigt. Det er sådan foran mig. Du cheater mod mig. Jeg kan lide det. Det var fordi der var en enemy, han gik under sneen igen. Ja, tak skal du have. Tak. Hej her, kaptajn. Mhm. But the Ocean no clue. Nej, det er security. Eller, det er lige så tomt som det hus, jeg var i. Så er det i mig igen. Så der er et shotgun i hvert hus. Eller hvert rum. Jeg har ikke engang opdateret graphicsene, udover at det bare er meget lysere. Vi har Rifts Tower. Hvor? Boomer.com. Big Boomer 1, 2, 3. Oh, I see. Wow. Stop now. Stop. Chill down. Take a chill. Måske ikke take a chill. Måske fokusere. Uff. Imagine. Oh, det er ikke engang hende, der dropper. Mo! Mo! Han skal skyde sig bag mig tilbage. Han har ikke fuldt liv. Oh my fucking. Hvorfor skal jeg altid være alene?
Nej, jeg tænker faktisk at tage sniperen der. Med kær den her, så hvis der er nogen, der tager den, så kan jeg angive den bagfra. Og så løber jeg over og healer ham her. Nå, vi kan ikke smide den. Så sidder vi og venter. Mo. Jeg giver gratis fuld liv, og så har jeg droppet dig en big. Og jeg vil gerne have, at før du popper den, at du kommer her. Nå, okay, du har poppet den, det er fint. Bare kom herover. Det er fordi jeg så overhente tøj ned fra kælderen af. Og hvorfor shotgun stadigvæk? Hvor er det shotgun? Stadig for det shotgun. Ja, der er en her nu. Og så kom herover. Bomber ikke efterlægger. Okay. Og der er rifts. Oh. Hey! Okay, ligegyldigt tager det i mig igen. Der var næsten et død. Der var næsten et død. Der var intet. I siger næsten, der var intet. Der var sgu minis. Opex. Kom, jeg har en rift vi kan bruge. Jeg har 2 rifts vi kan bruge. Nå, de ligger derude. Jeg ved at der er nogen, der ligger. Men... One. And two. Kom, lad os bruge den. Jeg tager den ene, det tager den anden. Ja, hvor tager vi hen? Hvor tager vi hen? Bare her. Bare i midten. Okay. Lad os bare flytte en zone. Eller prøv at opdage nogen heroppe fra. Og så lad på dem. Also low shit from the skies. Hvad? Det er også for dig lige nu, det er de spil. Hvad er det med mit spil? Nej, vi ser det lige efter. Skam rød bevæger sig fuldstændig. Okay, men du flyver også helt forkert, mor. Der er folk med mig. Nej, jeg så nogen. Oh. Bare var sikker på, at jeg så. Du har sagt det lidt tidligere. What? Der var en også deroppe, wow. Ja, de pusher til der. Men lad nu være med at pushe, før du ved. Okay. De tror jeg ikke, Nico. Nej, de kan ikke grave, Er det nu? Ja, okay. Jeg tog skud. Jeg tog skud, what? Skud her. Jeg synes ikke, vi kan ham hårdt. Stop. Yeah, I know. Jeg kan ikke bygge et skid. I swear to God. Let me build. Du har ikke bygget Nico. Jeg ved hvorfor. Men jeg kan ikke bygge noget større. Den her vej. Der er minis lysen af dig.
Jeg kan godt høre, han healer godt. Og der er nogle andre. Er din team... Er ham der død? Ja, jeg er selv mit tag. Mindst lige tøj, hvis du får dig lige med mit liv. Er han godt klar over, at der er en lige til venstre fra ham? Nå, nu er han. Nu ved han, der er nogen, der sidder. Okay, okay. Jeg har lidt svært. Kan du ready op i det mindste? He's not so bad on the fucking. Oh yeah. You have to do this, and you have to do this, and then get message, and then this. Yeah, but with no space. Jeg tror ikke. Og Sylande. Bare her Crazy Group. Det er lige sindssygt, da vi lander. Nå, nej, så det er lige sindssygt, da vi lander sidste gang. Hvad? Hvad mener du? Nej, det var sidste runde, den runde før jeg. Ja? Den var, ja, det var her, hvor vi landede. Det var her, hvor vi vandt. Det var her, hvor vi landede, da vi vandt. Og der er der har pas på. Okay, og alle stederne er bare blevet landet. Jeg ved det. Langt så jeg. En brødskrig, jeg stod ned. Ja. Jeg lige får 74 på. Der er en... Nå, du er ikke engang... Det er ikke det her hus, du er i. Nej, ikke der. Det der rådhus. Jeg bliver holdt øje med en. Der er en. Han har meget bedre våben end mig, det er så stigt ting på det. Han har våben. Han har den hvor man kan se, når han vandt. Han har fået shield. Jeg har fået shield. Han har brugt haft shield. Shield har han, sikkert. Of course he does. Of course he does. I got it on. So fucking overchain. And then Lad os hoppe ind på CS i stedet for det her. Det er en god sæson, ikke? Men det gør mig bare pest. Jeg hader, når folk spiller sådan der. Lad os spille CS efter det her. Nej, jeg har virkelig aldrig været med. Nå. Nej, den ser aldrig så meget med det projekt ud.
40 FPS, 80 FPS, 50 FPS. Fuck, Jeg er hvor sådan nice. der. Hvad? Jeg er sådan dernede. Jeg er sådan nede ved 60. Hvor er det fra? Men du rører sikkert op, når vi rører ind i badeboksen. Måske. Lad os håbe. Det er det skal spille fucked up. Jeg kan ikke, det er ikke engang edit. Ja, det var... Ja, jeg har 180 indtil. Ja. Ja, jeg kan tjekke hvor meget FPS den kommer. Se der. 240 problemer. Det er også 240 problemer. Det er bare sådan. Så jeg kan spille på PlayStation af ham her FPS. Ja. Nej, jeg rønner. Jeg rønner. Det er nede på mig. Eller nu vi just. Jeg prøver. Get fucked, bitch. Please do my shutdown. Please do my shutdown. Oh, get fucked, kiddo. Alright, Se i stedet for mig. Bare en jagter mig. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror jeg har fået just en tanke on my back. No reason. Åh, jeg troede der var en garage. Hey, jeg følte en tanke i mig ryggen. No fucking reason. Jeg bliver pushet af to. Også mig. Fucking no reason. Not the same teammate. Jeg får en modskabel. Er det bare brændt huset nu? Nej. Der kommer nogle andre efter mig. Så er det lidt. I swear to God, this game is trash. Nok ham igen det samme kit. 2 gange. Tak for at få mit kill. I må gerne få mig, seriøst. Tak. Finish me kill. Seriøst. Fuck, der er det kedeligt. Knocker den ene, editor en væg, ignorerer. Skyder efter en, ignorerer. Sigter på ham, sigter på en væg. Hej, kan man join Trio Arena? Der er allerede en, der har spurgt, desværre ikke i dag. Jeg spiller ikke Trios i dag, og jeg overvejer også at slukke det om lidt. Kom nu, er det mindste den division 4, så jeg kan smutte i seng med et smil på. Et smil på læben, den. It's a back away, hvad der siger, et smil i munden, det er stadig på 24/7. 24/7. So I never understood. Det er ikke engang fordi min grafikkort er varm eller noget.
Jeg troede, du var ude. Fucking hell. I'm stupid as fuck. Nej, jeg vidste ikke, hvad du skulle. Jeg vidste heller ikke. Jeg troede, du var ude derfra. Jeg kan også streame. Ja. Drop. Nico, når jeg siger til at gøre job, hvad har jeg? Jump. Jeg kan faktisk lave på denne våben. Jeg er den sidste, der overhovedet fra jorden på fucking hele mappen, og så dem der. Jeg har lige fået flere også på det. Get fucked, kiddo. Out of my game. Just out of my game. Leave med din barsfisse. Jeg ved, du bliver vi tager lidt rundt, Nico. Ja, nej, men fucking manden lige var efter han bliver shuttet på. Jeg kan ikke bygge han. Hvad skal jeg gøre? Hvorfor er der så mange steder, man fucking ikke kan bygge? Fucking jeg står i et sted. Deres våben, den er SMG, den er så fucking overpower. Der får man seriøst kraftigt at spille 50 ud af 50 minutter. En af Q med den er på ham. Prøv at sige til mig. Jeg har aldrig fået en af Q med den er fucking... Jeg stod et fucking sted, jeg kunne ikke placere en kone, jeg kunne ikke placere en trappe, jeg kunne ikke stille mig op, jeg kunne ikke hoppe ud. Jeg havde no permission. Jeg var kvinder i 1900-tallet. Sådan der, så er det tilbage. Så er det tilbage. Og færdig. Jeg satte den SMG. Den er... Den SMG. Den er så fucking overpower. Seriøst. Nå, sig bare, man. Så vi siger... Jeg siger mig... No. Måske så du mig lidt. Lad mig sige, at jeg bliver backshoppet igen. Pancake. Cheeseburger. Så var på fucking Santa Claus. Ja, det bliver sidste runde, tror jeg. Det bliver sidste. Jeg spiller lidt solo, så jeg skal op i division 4. Med mindre vi får 220 points. Selvfølgelig. Hvad? Can I fix my white no. 30, 50, 65. Debug thing. 75, No. 80. It's this. Watch. We literally were in the air. 100, 110, 155 points ud af hvad det der uden victory round. I can't even not pull my gun. I'm taking him out too. This is. Some G's on. I'm coming with it. You got your house from Sarah. Come on, bro. Put him back. No. Milestone completed. Thank the bus driver. Bro. Place. It's called 50 Chef. What? I say be a bed in our place. It's called 50 Chef. Nej, det place vi skal være tilbage til er plus vi skal få discovered hele fucking mappen. Vi mangler stadig sådan
De der udpunkter, det er simpelthen. Ja. Okay, jeg kan tage stadig. Ja. Vi har i hvert fald en lille stack. Vi kan umuligt med nogen. Prøv at få fat i Sælgershotgun. Nej, du får den ikke, du får den ikke. Hvad sagde du? Jeg har fået den. Der er bare en 50-50 af den. 50-50. Åh nice, jeg byggede en fucking trappe under gulvet. Finish. Okay. Hvor med finishen? Nice. Jeg elsker det her spil. Hvordan døde du? Du spreder en bagfra. Jeg tror man begynder med det i spillet. Man bliver altid bedst. Jeg glemmer ikke sådan at slide på gulvet. Just det, idiot. Wait, what? Yeah, I think I spent super certificate. Vi ses du. Ses. Lykke med at stille plan, I har der. Må jeg bare tage min Peter, så kan jeg klog efter det? Er det aftaler? Jeg tager min Peter, så stikker jeg af. Så skal I have... Have en god dag, vent. Ha' en god dag. Og prøven, den tager lige med mig, hvor det bliver op. Nu vil jeg, nu pusher den. Den ene er der. Nå, det er dem holdet. Jeg ved ikke. Nice. Og få et nummer! Han havde det. Jeg kan det ud på den sidste måde. Jeg kan ud på 3 IQ-play. Ja, du fik den godt. GG så. Jeg kan ikke få ugen uden. Hvad? Kom, ikke til. Jeg er så på division 4 for i dag. Nej. Og du er på 10-20, ikke? Men jo. Okay. Ready up. Det er ready at? Nå, jeg tror det er ready med det. Fuck det. Jeg svarer, hvad er det der for en Tyre skin? Fej. Og det samme med ham der Ronnin. Nå, jeg har lige købt ham. Jeg har faktisk ikke lige ham. Okay, ærligt talt, ham der Ronnin, han er også okay. Han er okay. Okay. Men lad os sige på en sær, hende der kvinden ude der. Mhm. Hvad er din mening omkring hende? Hvad? Hun er ikke den pæneste showtøj, jeg har set. Der har været værre, ikke? Men... Hun er heller ikke en af de bedste, jeg har set. Det er bare det, jeg siger. Wow. For eksempel. Hvis jeg husker, at man kan glide, så var det også, så kunne jeg have vundet så mange runder.
Nu bliver jeg til at spørge. 30. Sagde Trump? 30. Ja, omkring der. Hvad er det med en Georgia? Just wanna be smoking. Oh my, jeg har den bedste job med mig. Vil du prøve at se? Så kan jeg være med at tjekke det her Quad Blue Produce. Jeg lander lige der. Lige der. Firsiden, Nico, nej, firsiden, nej. Firsiden, det er fint. Perfekt. Det er fint, mand. Get fucked. Yo. Din fucking. Cheat-time. Eller lege med Spacer. Nej, ikke igen, sniperen. Men du kan faktisk også bare give mig den der. Jeg kan klikke den ind. Okay, fuck, er der noget her? Jeg kan ikke. Fuck, man kan vel tyde den Jeg nu. kan ikke nå ham der. Det er fint. Hvor er du? Du så dig. Men det har en i brand faktisk. Get fucked, kiddo. Ja. Okay, jeg har stadig et min. Eller meget mere end et billede. Okay, jeg kan ikke komme noget under her. Det ser godt ud. Ja, okay. Nu på den. Du har ikke taget den op. Hvordan? Det var lige tøj. Det er derfor jeg sagde, at jeg troede, du tog den op, mand. Nej. Jeg skulle bare lige tjekke de der. Nice. Og nu de prøver at få... Du får ikke lov til at stikke af. Det er Nico Snowdown. Det er killer. Og der er en i bussen. Wow. Okay. Det er et meget nice spil, jeg har det for jer. Du har 70 point. Skal vi tage et til? 70. 70. Jeg elsker også bare, at man på stream står man også bare der. Hvorfor står der Open League på stream? Hvorfor står der ikke hvorfor kan vi ikke se, hvad han spiller? Det elsker også bare ved det nye Fortnite.
Nico. Ses, er det meget, eller kan det... Er der en, der prøver at spille snart for os? Hvad siger du? Er der en, der lige danser foran os, for mig specifikt? Ja, han står skåret lidt i hovedet, der kan han også gav ham lidt gang klar. Han sparer ikke Kobe med ham, for hvis jeg ser ham, han er dusten. Jeg siger til dig, hvis jeg møder ham, ikke? Jeg søger på ham, så holder han installerer Fortnite, uninstallerer det, og uninstallerer det. Wow. Så det er triple. Og så håber vi gerne på ham. Er der til på den, Nico? Jeg er ligeglad med om at have 3 år i et barn. Wow. Nico på din måde. Mit job er voldeligt, ligesom de. Ikke land der, ikke land der. Det er engang det var. Den sniper der er virkelig contest der. Og jeg vil gerne tage den anden sniper. Jeg er glad. What the fuck, hvad ramte han? Nå, lygtepælen. Nice, jeg snapper efter ham til den anden. Jeg ramte lige over hans hoved. Havler ham. Ja. Nice. Så lige ham her, den første. Ja, jeg kommer. Jeg skal lige tage den der specialpiece. Hvorfor er der ikke fucking døre i halvdelen af husene? What? Du har slummer. Jeg er død. Bare klart op. Hardpøjslik. Du har det. På 30. Okay, epic. Fint nok. GG's. Det var sådan, de gjorde. Nu sidder de skyld på mig. Prøv at spille det. Hvad sidder os? Jeg har ikke engang flere skud. Jeg tager ikke til, hvis det var nødvendigt. Jeg føler ikke, der ikke er et unpopulated sted. Men ligesom et sted, hvor folk ikke lander. Det var en toppoints. Den har vi, den har vi. Den har vi. Den har vi. Den tager vi. Den har vi. Den tager vi. Lad os lade Lad os tage en sleepy sound. Nå, den samme version. Vi var her morgen, Nico. Hidden in the sound village. Nu er du godt klar over, hvem der lever her, ikke? Hvad? Hvem er her? Ved du, hvem der bor her? Hvem? Orochimaru. Nå, jeg er på den anden side, Nico. De fleste roterer mod de side. Ja, de fleste roterer hen ved dig, hvor du er. Som lige nu, eller efter? Nej, nu. Jeg ved, de flyver. Det er der, hvor du lander. Jeg roterer hvor så muligt. Okay. Der var 2 hos mig. Der sagde jeg til. Ja, det har været åbenbart nu.
lige shotgun. Nogen der har en shotgun, jeg sælger min arm, hvis det skulle være. Tusind tak for followen TV, Maddie. Der er en kone inde i det der hus, du står og kigger på. Der er nogen, der er ingen derinde. Der er også nogen på mig. Jeg har ikke nogen shotgun. Derfor jeg prøver at lave en anden størrelse. Jeg tror han har en. Ja, han har en 100. Han pusher op med fuld. Hvordan kan det se mig? Ja, jeg svær ham der, han har ikke fået nok creative, ham der. Er det ikke med sådan en shotgun mobile? Er det ikke? Det er nogle andre. Jo, gå lige fucking. Ja, vi er vist røget op i range. Det er for min der. Ej. Hvad er lige noget? Jo, pas på ham, er en cheater. Hvad ved det? Fordi han fucking løber præcis hen til, hvor jeg er. Og man har kaldt sig selv for Benji Fishy. Jeg har fundet noget sniper practice, der må jeg sige. Wow. Når vi får en victory i arena, så får vi en kamp. Idiot. Ham den ene pusher fra venstre side. Han er her over 100%. Hvis jeg bliver snappet headshot igennem, så smider de. Så nu er det meget lys, og nu tager jeg med jorden derop. Ja, de er 100%. What the hell I do? Så det var mig, der siger, det var mig. Jeg var ude og spille lidt, der er det spark, du sagde. Lootet, tror jeg. Ja, det er lootet. Lige meget, det er lootet. Altså, det er nummer stedet. Efterhånden er det meget hurtigere. Ja. Jeg tror med en efterhånden er det hurtigere at reboot. Er det også det? Det ved jeg faktisk ikke. Ja, de er på vej. Jeg har vel ikke bil, hvordan kan det lade bare tage bilen og kør. Ja, han er død. Jeg prøver at se med den. Det er den. Prøv det. What the? Men må jeg vide noget, jeg er inde i bilen, hvordan tager jeg for at miste damage, når jeg er inde for den bil? Pas på bagfra. Jeg kan bytte dig. Fuck det, vi er i ny division, det er det der ikke gælder. Han siger. Ja. Det er snart ses, jeg slutter nu. Ja, selvfølgelig, vi ses, mor.
Okay. Det er helt sikkert en god sæson. Jeg føler bare, den kunne have været bedre. Jeg synes, Pure Ice'ene skal være langt fra hinanden. Og der skal stadig være lige antal Pure Ice eller flere. På grund af, jo længere væk Pure Ice der er, jo flere bakker der er stadig for headtrækker, jo færre folk mødes der. Og måske ikke gøre sådan, så man kan høre skuddet på den anden side af fucking mappen. Det er måske heller ikke lige den rette måde at løse spillet på. Det er rigtigt. I virkeligheden, hvis jeg skyder efter dig, så kan min fucking bedstemor i fucking Somalia. Men hvis man tilføjer det til et spil, forestil jer Counter-Strike. Forestil jer, at man ville kunne høre det i Counter-Strike, hvor folk skød fra. Selvom hvis det skete på den anden side af mappen. What? Hvordan skal man så skyde? Du kommer til at skyde et skud. Hele modstanderne ved, hvor du pusher. Eller hvor du er. Man kan høre folk på for lange afstand, og man kan også se folk på for lange afstand. Hvilket betyder, at det er bakkerne. Der er for få bakker. Men jeg kunne synes ikke, at der er nok bakker i forhold til, hvor lille mappen er. Jo, men det er det der problem med mappen er for lille. Og så fordi crasher min Fortnite på stream. Det er ekstremt tit. Kan man se det nu? Ja, nu kan man se det. Som de har bare for mange måder, de kan håndtere spillet på. Og de gør det på den dårligste måde, jeg nogensinde har set. Nice. Jeg ser dem deroppe. Har vi boss tilbage, eller hvad sker der? Nice. Jeg skulle lige tage et skud efter den, fordi jeg troede det var en spiller. Og så er den herude. Det er også interessant, ja.
fedt. Come here, boy. You just got to sit on. Okay, her ejer jeg ikke kronen. I see what's happening here. Okay, det kan man ikke. You don't know how it feels. It's adorable. It's funny to see people. It's the feel from Moana. Wow, wow, okay. Og så giver den mig engang et skid. Epic. Okay, men den brænder mig. Godt at den brænder mig. Oh, det er challenge. Normally it's almost in challenge. Hvad griner du, hvis det var lige på en det ligner man godt, kan man ikke. Jeg tror sgu booster mig. What the fuck? Kan du?
can travel, you know, full tilt. Maybe see it. Yes. Maybe see det kan jeg gå hen, men hvor vi kunne være til at gå. Jeg ejer jo bare ikke full tilt. Jeg vil ønske, jo mere du kører ind bak, jo mere hastighed er der. Og så efter, så når du kører lige ud, så stopper den ikke bare lige efter 2 sekunder. Og måske at vi ikke havde reboot-vogne i solos. Men i Battle Lab skulle det stadig være. Og jeg vil gerne have bushen tilbage forresten. Fint, så pusher vi. Fuck sake. Og så den her udlagt. Ham der, han er guldkron. Og han prøver at hente en ny. Han hentede... What? Jeg glemmer hele tiden at dække glide. Funny channel. Fuck ham der. For much true. Yeah. Jeg tror det er... What? Jeg svarer, der spil, der er så fucking skrald. Hvordan kan man sidde og underholde sig af det her? Det er så dårligt. Sidste runde, så har jeg også ramt 5 minutters, eller 5 timers marken, og så kan jeg smide i seng. Fordi for mig er det selv, det betaler sig. Jeg synes ikke, det betaler sig.
Og spillet spiller jeg ikke bliver underholdt af. Jeg spiller det igen og prøver at blive underholdt af det i morgen. Og så ser jeg. Lad os prøve et eller andet Sanctuary. Bro. Nice hit there, Pick. I'm just good. Nice. I fucking love this game. How about you input Twitter? Fortnite. Der er endnu værre, end jeg lige troede. Alright. Jeg kan ikke noget.
Hvorfor er jeg stadig inde i spillet? Lad mig lige leave. Alright. Tusind tak fordi I så meget på stream. Husk at følge mig på Twitch, hvis I ikke allerede har. Husk at så tjekke nogle af mine andre sociale medier ud. Husk at tjekke nogle af mine andre sociale medier ud, hvis I gerne vil se noget mere content fra mig. I kan også bruge Prime. Eller Donate. Men Donate, der skal I betale. Hvis I bruger Prime, så er det i en uge gratis. Eller i en hel måned gratis faktisk. Så det er så, man kan ikke sige, at det er dårligt. Man siger det sådan her. Plus, I får ikke bare Amazon Prime gratis. I får også Twitch Prime. Som I så kan vælge at bruge på andre. Hvis I beholder det for jer selv, så er det bare spil. I får en dog af det. Men hvis I bruger det på andre, det er en helt anden historie, er det ikke? Hvis I bruger det på andre, så kan I, så giver I den basically money, men I mister den ikke. Det er ikke jer, der mister pengene. Det er Amazon, der mister pengene. Så ja. Tusind tak for I så meget på stream. Husk at følge mig her på Twitch, hvis I ikke allerede har. Husk at tjekke nogle af mine andre sociale medier ud. Og ja. Ses, mander.